Du har tænkt for PL-showet, en podcast om verdens bedste liga, det er selvfølgelig Premier League. Mit navn er Daniel Siglau, og med mig i studiet, som altid, der har jeg Clark James og Jonathan Ryging Larsen. PL-showet, vi har bragt i stolt samarbejde med Power. Og The Old Irish Pop. Lidt senere, så får du også en tur i køkkenet med os med Hello Fresh, men inden da, så vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak til dig, som har valgt at bruge lidt af din dyrebare tid sammen med os. Vi er så taknemmelige for det hele. Især dem, der også lige melder ind i indbanken i nyerne og, og, lige siger, I, jeg har sørme lyttet med siden det og det, og så videre. Vi får stadigvæk nogen, der lige melder, det er fra firmabilen, der bliver lyttet, det er på cyklen, det er når jeg er ude at løbe. Hvor er det skønt at høre fra jer alle sammen. Tusind tak til hver en, som er med til at realisere vores vi er skulle få gamle til din drengedrøm. Så det er nok mere sådan en, en ungmandsdrøm om at lave en hjemmebane for Premier League fans. Tak til hver en. Og husk, at hvis du godt kan lide det, du hører, og det er altså ikke for at tænke om penge nu, det er slet ikke det, det handler om. Hvis du godt kan lide det, du hører, eller det, du ser, så er der gratis måde at gøre det på. Det er bare ind og smide fem stjerner der, hvor du lytter i din podcasttjeneste. Ind og tryk abonner, tryk på den lille klokke, følg alt, hvad der er af muligheder i forhold til at hjælpe os yderligere på vej. Det vil vi blive så taknemmelige for. Men har du portmoneen fremme? Så smid dig lidt i koppen, mand, ikke? <laughs> det var meget autentisk. <laughs> var det sidste uge, du så, så, så? jeg valgt til det. <laughs> ja, ja. Nu er det ligesom Spacey i midt om natten. Det er rigtigt, ja. Det ja. er ja, fandme uhyggeligt. Det var med, med god reference. Jeg så den jo for første gang for fem år siden, og det er en rigtig, rigtig, rigtig dårlig film. Jeg er nødt til at afbryde dig. Ja. Daniel, han sagde som det sidste, inden vi gik i gang her. Lad os lige holde introen Det kort. ved jeg godt, men nu lyder du ligesom og så Spacey, og så bliver jeg nødt til at sige, danske film i 80'erne, tror jeg, den er fra, de var bare ikke særlig gode. Oh, no. Men vi kan lave en genspilling med dig, Clark, som Spacey. Oh. <laughs> Så skal du ud af vinduet i <laughs> 5. <Fra> femte sal. <laughs> <Dut, dut>. Nå. <No. laughs> Det er slet ikke det, det skal handle om. Vi har uh, været igennem en voldsomt hektisk uge her i uh, Premier League-land, fordi uh, der har været to spillerunder. Det har været en midtugerunde fuld af dramatik og uh, afgørelser, må man sige. Og så altså uh, uh, den her weekend, hvor der også var rigeligt at tale om. Så mit spørgsmål til jer det er, er I klar til at trække en vinder af en trøje fra FIT-CBH, inden vi uh, kommer i gang med alt fodboldsnakken? Ja, lad os godt. Lad os finde en heldig vinder af en fodboldtrøje. Stort tillykke til Niklas Stormbach. Stort tillykke. Godt efternavn. Stormbach. Det kan altså noget. Yes. Niklas, vi skal nok sørge for, at øh, det er forskudt din... Det fra Bundesliga. Det er med H, men ja, helt klart. Ja. Det er i hvert fald en, en Bach, som kan en gå ind now. og vælge løs inde hos Akke og øh, Astrid inden for Fedt Og sidder du og tænker, jeg kunne da godt tænke mig et stykke med polyester, eller noget af det drengene er hængende om bag sig. Jamen, så er Fedt CBH stedet, og øh, Tak, du er markeret. Vi havde en i indbanken, der spurgte, hvis nu man vinder, må man gerne vælge en trøje, der ikke nødvendigvis er Premier League. Og det tror jeg også, at Astrid Arke er åben for, at man gerne må. Ikke velset, men... Nej, det er ikke populært. Ja. Nej, gerne altså, til ikke ja, at gøre. så betaler men... du selv fragt, ikke? Ja. Kunne det kunne være, at det var en spiller, der havde været i Premier League, man fik bag på. Eller ja, okay. Ja ja. ja, ja, ja. Jonathan har en Stoke Muniesa trøje meget billig til salg lige nu, ved jeg i hvert fald. Det uh, var en kort fornøjelse, <laughs> men ja, uh, vi fik også uafgjort i weekenden Stoke. Det tager ja. vi med. Tror jeg nok. Tror du nok? <laughs> eller fik de uafgjort det? De fik uafgjort Okay, fair play. Godt. Nogle, der også fik uafgjort, det var Liverpool og øh, Manchester United på Trafford. Og øh, skal vi ikke bare sige, at det blev ændret, Jo. Lad os gøre det. Men lad os lige få sat scenen. Velkommen til PL Showet. sikkert en uge fuld af Premier League. Her fik vi to runder af nyde og fuld af action. På Old Trafford der smed Manchester United grus i Liverpools guldjagt i endnu en hektisk omgang. Mens Arsenal og Manchester City bankede videre i det vanvittige mesterskabsræs. Du får også alt om Cole Palmers vilde uge, West Ham's vigtige resultater, Brentford's fight og meget, meget mere. Mit navn er Daniel Siglau. Med mig har jeg Clark James og Jonathan Ryding Larsen. Så kan du godt åbne for en kold. Det er blevet tid til Lad os starte på Old Trafford, hvor vi altså havde endnu en omgang med. Manchester United mod Liverpool, og ja, du sidder allerede og, og, og flækker og griner under det. Ja, ja nej, men, altså, jeg har tænkt meget over det den forgangne uge som Manchester United-fan, og jeg tror, det kan bedst sammenlignes med det at være en tur i Hurlum Highhuset, som sådan 9 10 årig på bakken, kan I huske det? Ja. Mm -hmm. Det er sjovt de første to minutter, så tænker man, ej hvor sjovt, og det hele er skævt, og her skal man løbe, og her skal man være lidt forsigtig, og så vil man bare gerne ud. For så kommer og pjerget. sidste gang, jeg var i Hurlum Highhuset, <laughs> der havde jeg blødende knæ, tårer i øjnene, snot over det hele, ikke? Altså, det er virkelig voldsomt, og mentalt føles det lidt på samme måde at være Manchester United-fan i øjeblikket, for hold kæft, du bliver altså kastet en tur i uh, tørretumbleren her. Men det var eddermame også uh, de klassiske frasers sæson, det her med i forhold til Liverpool United og det her med... De her kampe, de lever, lever deres altså. eget liv. ret mig i røven, ikke? Fordi uh, det må man bare sige er overskriften. Altså, ja. Liverpool, der er uh, totalt Manchester United overlegen på den nærmest samtlige parametre, både i forhold til de her kampe, men også i forhold til sæsonen som helhed. Og alligevel ikke slår United i den her sæson. Ender med en negativ målscore på 5-6 måneder ja. i alle turneringer, og skaber jo et chancehav. Altså 62 chancer over de to Premier League-kampe alene. Scorer to gange, men ikke en eneste gang for åbent spil. En gang på, hvad der i United-kreds kan jeg forstå, bliver kaldt et som straffespark. Det var det er i det her opgør. Og den anden er så på en dødbold. Det er fuldkommen vanvittigt. Ja, altså... Vanvittigt, ja. <laughs> <laughs> og, og det er det. Altså, første halvleg, det var jo et mirakel, at United ikke, uh, ikke var bagud. Uh fuldstændig sindssygt. Der var tennissiffre på tennis 015. Uh, og uh, jeg tænkte, det her det bliver et, uh, et blodbad. Uh, jeg tror endda, de var bagud, var det ikke? Jo, jo. Ja, præcis. Det allerede det, havde jeg glemt. Ikke? <laughs> uh, <laughs> men hejdemen. der var sket et eller andet i pausen, yes. fordi de havde et andet udtryk uh, efter de første 45 minutter. Jeg synes, det var mere standhaftigt. Det var lidt mere ryggrad. De forsvarede sig bedre, og så var der også... De fik gang i den her kontramaskine. Så der er jo kvalitet, og der er også en grund til, at Manchester United stadigvæk indtager 6. plads i Premier League. Det er, at mange af de offensive spillere, de er steppet op. Ikke? Garnacho, Anthony spiller godt nu, Kobe Maino er der også er smålige, Fordi hvis du ser at det antal chancer, som United lukker ind, altså alt taler for, at de burde være meget, meget længere nede i tabellen. Jeg så en fuldstændig vanvittig statistik, før det her opgør mod Liverpool. Det er kun, og det var vel at mærke før den her kamp. Det er kun Sheffield United i Europas fem største ligaer, der har lukket flere, mål, eller flere skud på mål ind per kamp end United. 18,47 til Sheffield United, 17,53 til Manchester United. Og hvis du tager den her top 10 liste, ikke, så hedder det Sheffield United, Manchester United, Luton, Darmstadt, 98, der ligger nummer sidst i Bundesligaen. Der tegner sig altså et billede her. Ikke? Så det er ekstremt kaotisk at være vidne til Manchester Uniteds fodboldspil i øjeblikket. Og, og, det er virkelig noget, der tager på næverne som United-fan. Men det eneste, jeg tager ud af det, det er, at hvor er det godt, United så ikke spiller i Bundesligaen. Nej, vel, fordi hvis du så tager dem, der har lukket allerfærst mål ind, ja. top 10 her, så hedder, det skud. Manchester, skud, så hedder det Manchester City, Arsenal, Leverkusen og så lille. Ja. Så der tegner sig altså jo, et klart jamen, billede det... det, altså, men det... Og, og i 2024 isoleret bare United, eller er United det mandskab, der har lukket flest skud ind overhovedet af alle hold i, øh, i, i Premier League. Så, så, men så, men... På... Lad, lad os lige de turnere den Clark. Ja, Fordi. Skydtelt på Trafford, ja. det er ikke noget nyt Skydtelt mod Manchester United, det er ikke noget nyt Nej. Nu har vi fået tallene, tak for det Det var altså uh, Opta, Jona, som uh, lige uh, kom ind fra højre her Så skal jeg høre dig Hvorfor i alverden ender det så ikke i flere mål for Løvepolis? Det er jo et sindssygt godt spørgsmål. Altså, vi, vi, vi sidder og kigger på, på, på det her, eller jeg sidder og kigger på det her opgør, og tænker, der var bare én ting, man skulle, man skulle gøre bedre, end, end, end i det her FA Cup-opgør. Man kommer selvfølgelig ind med en hæventørstånd, en sultånd og et andet fokus i Premier League, som er højeste prioritet her i klubs afgangssæson, og skal selvfølgelig ind og sætte skabet på plads. Og denne her kamp, havde så stor symbolsk værdi, fordi at man ikke har slået United i den her sæson, det er hvad det er, men en anden ting er den måde, det ligesom smertede på i det her FA Cup opgør helt til sidst, efter så dramatisk en, en affære, men også fordi Liverpool har været ekstremt tandløse overordnet set mod de store hold, har ikke formået at slå nogen af de store i Premier League i den sæson. Og hvis man vil være mester, så har man brug for det der statement-resultat. Og det efterlyste jeg ligesom på forhånd her. Så mit helt store håb gående ind til den her kamp var, at Liverpool havde lært noget fra det FA Cup opgør. Og overskriften ender bare i, at det føler jeg ikke, man har. Fordi i de perioder, hvor man er ovenpå, hvor man efter en kaotisk indledning, United kommer ud med, med et hektisk pres osv., så, videre, så er det lidt kaotisk. Så får Liverpool kontrol, får totalt styr på første i score det her mål, men skal jo lukke kampen. Man har adskillige muligheder og lige ved næsten situationer, som man ikke formår at putte i kassen. Og fronttriven svigter Liverpool helt enormt i den her kamp. Sobosleje inde i maskinrummet virker nærmest alt for overlegen fra starten af opgøret. Virker som en, der har vundet kampen, da, da Liverpool kommer på 1-0. Og der skal bare være noget mere... Det skal bare være mere ruthless fra Liverpool. Savner det... du noget ydmyghed Ja, for, for ham specifikt måske. Men, men. også mere generelt for, for Liverpools vedkommende. Ja. Det, det, de skal jo nok komme. Nej, savner, er det det, du ser? Nej, eller hvad jeg savner er det? bare kvalitet, og jeg savner overblik i nogle afgørende situationer. Jeg synes, en Mohamed Salah sparker sporadisk på nogle chancer, hvor han bare skal tage den ned og lægge den stille og roligt over hjørnet. En Luis Diaz der jo danser herfra til evighed og er fantastisk mellem felterne, har været en glimrende spiller for Liverpool i det her forår, men har ikke nok slutprodukt. Og jeg ved godt, at han scorer i det opgør. Men hvis vi kigger tilbage til Luton opgøret tidligere på foråret, den mængde af chancer, han har haft. Han har jo skulle score det dobbelte antal mål, og det er bare ikke godt nok. Og derfor så ender vi i en situation i anden alder, hvor Gerald Kranzer, som får chancen i det opgør, det er med at blive dyrt. Ja, men det skulle ikke være blevet dyrt. Fordi at han laver den fejl, det skal jo resultere i, at Bruno Fernandes, som laver et glimrende mål, at han scorer til 1-3 eller 1-2 i den her situation, men i stedet, så sparker han United i gang, ikke? og det kan Liverpool takke deres offensiv for. Og det ligner netop det, fordi jeg vil også fremhæve den her situation, for det var klart, at det var medvirkende til, at der krøb en eller anden form for nervøsitet ind i det her Liverpool-spil, og det var også den efterfølgende periode, hvor Man United var allerbedst. Og jeg må bare sige, at hvis det er Liverpool, de vil blive mestre, især i en kamp, som er så hård nu med tre forskellige kandidater, så bliver du altså nødt til at likvidere patienten, som allerede ligger på intensiv her, og det formår de simpelthen ikke. Og så skal der nemlig også en halvtvivl som dommerkendelse til sidst, for at de så trods alt får et point med men øh, ja, det, det, det skuffer mig voldsomt med at sige, også fordi United er så skadespladet, og især efter det her nedlag i ugen til Chelsea, som vi kommer ind på senere altså moralsk er de helt nede, ikke Fuldstænd. altså det er det, det altså, lovskud det det, til dem jamen, og de, Jeg synes bare, det er det samme tema som for FA Cup opgør, hvor Liverpool dog ikke kommer foran men kommer tilbage i kampen og kommer foran og sidder i en periode, hvor man sidder og tænker, United har brugt batterierne op og der skulle man have stukket kniven ind, og det gør man bare heller ikke i det her opgør, og siden det opgør har det altså lidt været tema for Liverpool man formår ikke helt at dræbe kampen tid tidligt nok. Og vi så det også i midtugen. Chef United får udlignet på Anfield efter Liverpool er i total kontrol, og man skal bruge et uh, Gerard's hook fra McAllister op i krydset for, at, at man vinder kampen. Og det virker bare ikke spillemæssigt og i forhold til kontrol lige så overbeviset som det, der foregår i for eksempel Arsenal i øjeblikket. Der vil jeg bare lige uh, kort med ind på... Uh den del, der handler om Manchester United, fordi uh, udover KB Mino, uh, ja, et hug. Hold Vanvittig. Op. Den Han er så, uh, god. Ja, det, wow, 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 wow. Godt sparket ind. Punktum. Så vil jeg egentlig gerne øh, have lov til at fremhæve en, øh, en Bruno Fernandes som værende en af de her talismaner i forhold til, der er ikke <coughs> meget, der fungerer for Manchester United lige for tiden, og jeg, jeg tror måske mange vil mene for hele sæsonen, at det har været et langt efterår, og ja, så er der nogle, nogle falske forår nogle falske solopgange, men man kan bare ikke tage, tage, tage noget frem i forhold til den kvalitet og den rutine, der kommer ind ved netop at bryde bolden, netop at sende bolden ind, altså det er en, et veludført mål for hans <coughs> vedkommende, veludført udligning, der er ikke så meget der, og det er netop en del af den rolle han har så ved jeg godt, at han måske ikke er den mest populære over på min venstrefløj her, men. Når alt kommer til alt, så er det jo lige præcis den rutine, som er så afgørende for, at Manchester United netop ikke får altså for alvor ørerne i maskinen i dag. Selvfølgelig. Men Bruno Fernandes han er jo en spiller, der opsøger heldet, og det kan både føre nogen til nogle rigtig rigtig fantastiske situationer, som vi så i dagens kamp, men også en masse frustrationer, fordi han også smider bolden væk meget. Mm. Uh, og jeg synes, hvis da du koger ned og sammenligner United-sæsonen med en spiller, så synes jeg egentlig, at Bruno Fernandes er meget symptomatisk for det, fordi der har nemlig været momenter af virkelig klasse, men det har bare ikke holdt over en hel kamp. Og der har været de her koncentrationsvægt, og det var igen tilfældet øh, i den forgang uge med United. Men, men, vi kan ikke sætte punktum ved Kobe nu, fordi hold kæft, var han fantastisk. Mm. Altså, sikke et potentiale, sikke et niveau allerede nu. Han er jo, han er jo totalt overlegen i så mange situationer, og har bare den x-faktor til også at lave det her mål. Det ligner meget, ikke samme type mål fuldstændig, men det ligner meget den x-faktor, der også i de poppet op ud mod Wolverhampton, da, da United vinder til sidst. Fuldstændig klassemål, går bare ind for England og debuterer og bliver, bliver man of the match her i i, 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 landskabspausen. Den alder, den tilstand United er i. Når han får et setup og nogle legekammerater omkring sig, så går ham der to the moon. Hold kæft, en spiller. det er vildt ikke også, fordi hans kammerat på midtbanen er Casemiro, som har haft en øh, middelstal skuffende sæson. Han er på krykker, men... men det vilde er, vildt, fordi hvis du spørger en ikke-fodboldkyndig, øh om hvem af de to spillere, der havde gjort karriere hos Real Madrid og vundet en masse Champions League titler, så vil folk nok pege på Kobe Maino. Han ser simpelthen så rolig ud, ja. ikke? i forhold til, at han kun lige har fyldt 19 år. Og netop den tilstand, som Manchester United kommer ind på, det er virkelig outstanding, og jeg har store forventninger til ham. Og det, det, er også noget af det, som jeg så vil rose til en hak for, trods alt, fordi vi har kritiseret ham nok så meget, og også med rette. Men hans arbejde med nogle af de her unge spillere, det har altså været godt. Ikke? Det samme med Garnacho. Jo, bevarer han spiller ikke sin bedste kamp i dag. Men ham og Kobe Maino, det er trods alt nogle af lyspunkterne set over hele sæsonen. song. Vi skal øh, også lige se nærmere på, hvad kan Manchester United bruge det her resultat til, fordi vi skal nok komme ind til selve opgøret senere med Chelsea-briller på, men der var jo altså lige øh, et øh, midt u comeback på Stanford Bridge for, for Chelsea's vedkommende, hvor Manchester United altså smider det hele fuldstændig på gulvet i, øh, i, i de døende sekunder af tillægstiden, på jeg ved ikke hvad. Vi skal nok komme ind på det, jeg lover det. Men jeg bliver nødt til at høre dig, Jonathan, Udover at det selvfølgelig altid er sjovt at drille ærkevalerne. Det er jo en del af det, at være med til måske at forpure det, som øh, mange Liverpool-fans håber bliver et mesterskab i Klub, sidste sæson. Jeg tror, at alle kender øh, narrativet og fortællingen, som øh, virkelig banker, der løser i, i al form for dækning af Liverpool lige nu. Men... Hvad kan man sportsligt bruge den her uge til, når du gør boet op, så at sige? Men, men, der er jo en eller anden form for bund af kvalitet i det her, øh, på det her Manchester United-hold, men det er der jo ikke noget nyt i. Det har vi jo set eksempler på flere gange i sæsonen, men det, som har været deres helt store problem, det er, at det er ukoncentreret i store dele af de her kampe. De kan ikke holde koncentrationen og øh, fokuset i alle 90 minutter af gangen, og det synes jeg virkelig, at den forgangne uge har sat under med en stor fed streg. Ikke? Brentford Chelsea, det er to kampe i streg, hvor de står til at vinde efter 96 minutter, og de ender med et point øh, ud af de to mulige. Ikke? Så, så det er dybt kaotisk. Øh, men selvfølgelig, altså. De er begunstiget af, at der er rigtig mange andre i uh, det her race som top 6 uh, eller top 7 for den sags skyld, mm. som ikke har lyst til at spille europæisk. Ikke? <laughs> det er vigtigt, at de, at de får højet point uh, mod ærgerivalerne her, også når der er Chelsea, de samtidig sætter point til. ikke um, Så ja, de er jo stadigvæk i, i pole position, mærkeligt nok til at tage den der 6. plads. Ja, 6. plads, fordi de kommer ikke tættere på Champions League. Det er, der, der er simpelthen for meget hul i båden i forhold til det her med chanceskabelse imod, og balancen er simpelthen for skæv. Men der er helt klart nogle elementer, det har vi set i den forgangne uge, med topniveau hos nogle spillere, der er værd at bygge på for den næste mand, for det bliver ikke Erik Ten Hag. Jeg kan øh, allerede nu godt aflæse stemningen. Et af de sociale medier, for guds skyld, ikke tage det som øh, noget, der er et sandhedsvidende på den ene eller den anden måde. Men jeg kan jo godt øh, lade stemningen lidt i forhold til Liverpools fanbase, hvor man et eller andet sted kan fornemme, at der er sådan en, en, en ikke en bred enighed, men, men der er en bred øh, sådan en grundærvelse, der hedder, det hele var i Liverpools hænder. Nu er det ikke længere. Nu må man se, hvad vi, hvad, hvad, hvad vi som hvad kan man sige, Liverpool i hvert fald kan få ud af det. Hvad tænker du efter resultatet her, Clark? For vi bliver jo lige nødt til, uden at der går guld, guldbarometer i den endnu, mm -hmm. vi, bliver, vi bliver lige nødt til at få en status. Hvad betyder det her? Nå, men Det, det føles rigtig dyrt at have badet på den måde i chancer for anden gang mod Manchester United, den der sæson ikke for fuld valuta. Det kan, det kan vi ikke komme udenom. Og jeg synes, at, at, at Frontriven var, var, en, var en rigtig stor skurk i dag for Liverpool. Har så mange gange været dem, man har kigget mod og sagt, okay, den individuelle kvalitet, bare ligesom Liverpool overstregen, på trods af at det spillemæssigt ikke var der. Det var ikke tilfældet i, i, i den her omgang. Det efterlader Liverpool i en position, hvor man skal håbe, at, at Arsenal dummer sig, for jeg tror ikke, at, at Liverpool overgår Arsenal på målskoren. Der er Arsenal simpelthen for velbalanceret, apropos snak om balance og hold, dig i sand, eller hvad fanden man vil kalde det. Der er Arsenal bare ligaens bedste hold lige nu. De fungerer sindssygt godt defensivt, det ved jeg, at vi kommer tilbage til. Der begynder også bare at være nogle sådan tangenter, der, der, der kører ud af offensivt, og en timing, der er rigtig. Så det er selvfølgelig pisse ærgerligt, men med det sagt, så er det også også et Arsenal-hold, der er i en situation. Jeg ved godt, de stod sidste år, men der formåede de heller ikke at køre den over stregen. Og oven i det har de Champions League, hvor de er storfavoritter efterhånden mod Bayern München, og jeg tror, de slår dem ud. Og så venter der altså et opgør mod enten Real Madrid eller Manchester City. Og det er bare mange kampe for et hold, der har været utrolig afhængig af, eller der et ikke er særlig øh, rutineret i den her situation, og to øh, har været utrolig afhængige af deres første 12, 13 og 14 mand. Øh, så jeg, vil ikke, jeg sidder ikke og er sådan, Åh, så er det sgu afgjort, Liverpool kan ikke nå en skid, men spillemæssigt er jeg bare, altså det der med, at man ikke har den kynisme på det her tidspunkt i sæsonen, til at afgøre sådan en kamp her, så bliver jeg bare i tvivl om, at Liverpool kan gøre deres eget arbejde færdigt og vinde de sidste syv. Ja, altså jeg vil slutte af med at sige, at jeg tror, at Liverpool skal passe på, at de her følelser, de ikke går over, fordi det er et emotionelt tidspunkt for Liverpool FC, at taget i betragtning af alt det, de har været igennem. Jørgen Klopp, har meddelt, men det her, det er the end for mig, og det er et på mange måder ungt hold. Der er mange af de unge spillere, som er steppet ind i alle mulige skadesfravær. Så det, så det vil være det, jeg vil holde øje med som Liverpool-fan. Det er, hvordan de sådan rent emotionelt reagerer på det her de næste par kampe. Også hvis der kommer flere bananskralder, de glider i. Jamen 100 procent. Man får selvfølgelig nogle spillere tilbage fra skæden det skal man se frem til for, for, for Liverpools synspunkt, men vi må heller ikke glemme Manchester City i det her, i det her kapløb, som, som jeg forventer er, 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 altså hvis vi kigger på de tre klubber, er størst favorit til at vinde de resterende kampe. Det var faktisk mit kodeord. Lad os komme videre. Crystal Palace, de to hjemme imod Manchester City i et opgør, der endte 2-4, og det er altså efter en uge, hvor Manchester City også besejrer Aston Villa med 4-1. For Crystal Palace vedkommende, så har det virkelig været en uge til Glemmebogen og Oliver Glasner og Co. må alligevel sidde og have øjnene øh, nogenlunde tungt rettet mod, øh, mod bunden af, af tabellen i, i forhold til, hvad skal det hele dog ende med. Vi har altså også lige den ubekendte, der hedder, at øh, Everton har været hos rektor, men vi ved altså ikke, hvor mange timers eftersædning og point, der skal fratrækkes og alt muligt andet. Lad os tage Manchester City i forhold til det her, fordi det har været henholdsvis <laughs> Phil Foden og <laughs> Kevin De Bruyne's uge, i hvert fald i de helt store overskrifter, og så er der mange andre, som altså også godt kan være deres indsatsbekendt. Jonathan, lad ja. os få dine første tanker og takes om, øh, om Manchester City lige nu. Jeg vil sige, det som jeg tager med øh, først og fremmest for denne uge på Manchester City's vedkommende, det er, at, at kvaliteten i bredden af truppen virkelig er steppet op. Ikke? Phil Foden spiller et brav kamp her i midtugen, og så kommer Kevin De Bruyne og Allen Haaland ellers og siger, hey, vent os, vi er altså de ubetingede største stjerner, og vender det her altså troende tab på udebanen mod Crystal Palace, din en sejr. Og det sagde Pep Guardiola også efterfølgende, jamen, vi kan takke Kevin De Bruyne for det her, ikke? Manden har været involveret i 267 målinvolveringer i hvad lidt over, er det 350 kampe for Manchester City nu? Det er fuldstændig outstanding. Og det er bare Pep Guardiola stropper som vi kender den. Nu er det de går op i det her 8. eller 9. gear. De har lige et par gear ekstra end de andre hold i, uh, i Premier League og det er voldsomt bekymrende for alle andre. Uh, nu uh, nu nu dufter de blod. Mm. Og kæft, hvor er det en interessant titelkamp, fordi de tre mandskaber er så forskellige, ikke? Altså jeg synes, i mange sæsoner har man siddet, når det har været det der parløb mellem Liverpool og City, og sådan, de har, det de har lignet lidt hinanden i forhold til den der, sådan, øh, hvor man bare har kværnet resultater igennem, og så har City lige haft den sidste, eller den afgørende edge, og selvfølgelig haft det der guardiola stjernestøv i forhold til pasningsspil og sådan noget, men ellers har der været... Jeg ved ikke, om det er bare, fordi der har været to hold, men det har bare lignet lidt for meget hinanden nogle gange. Her der er det tre så forskellige artede hold, hvor man kigger på Arsenal, var inde på før, hvad, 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 deres styrker er lige nu, og hvad, hvad de måske mangler. City har bare rutinen. De lader ikke til at være det bedste hold lige nu, men de har bare de, de der karakterer, som også bare stepper op, og så har de bare fået en ny MVP, og han hedder Rodri, og han skal være og bliver også. Player of the Year i Premier League. 65 kampe nu som ubesejret For øh, for Manchester City. Det er en ny rekord i Premier League, er det ikke det? Det han, mener jeg, han slog det... for et stykke tid siden i forhold til streak som, som ubesejret. 65 kampe i, i, i alle mm. turneringer, mener jeg. Han er ulækkert god. Ja. Og det giver ikke nogen mening, at en mand, der <laughs> er over 91 høj, han har den teknik, og det er tyngdepunkt, når det er, at han, han har bolden. Altså, det er... han er jo blevet meget mere end en sekser. Han, han, er helt, unik. Altså, ja. Også når det er, at han har bolden ved modstanderens felt. Altså, de træk, han laver, det overblik. For satan, man. Han, er, han er komplet. Han Men, er hvorfor, den med midtbanespiller. Han han er vel også en contention i forhold til det at balle Jamen, det sagde jeg jo allerede til ja. i efteråret. Den blev jeg jo fandme skudt oh, ned på. Jeg havde den top det. 3, ja, ja. ja. ja okay. Ja. No. Ja. Men ja, det ja. synes jeg helt bestemt. No, okay. <laughs> Og jeg synes også... At, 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 at. Jeg, jeg, jeg kan ikke se, hvem der er en bedre fodboldspiller i verden end ham lige nu. Okay. Men det er jo det der med, hvem der er den bedste fodboldspiller, hvad søger man og så videre. Vi har jo talt rigtig meget om Manchester City og Kevin de Bruyne. Det er jo virkelig en, en love story, og han er bare altså, uundgåelig, når det kommer til at tale om Manchester City og dets, dets kvaliteter. Men jeg synes jo netop også, at vi skal forbi en Phil Foden i forhold til, hvad det er, han trækker fra på lige nu. Og det er altså, han er bare generational player. Han er en del af det her unge engelske kul, som bare blæser os bagover uge efter uge. Og den her du og den indsats, den cementerer jo bare endnu en gang, hvor fantastisk en fodboldspiller han er, og hvor stor en profil han allerede Jamen, er nu. Og apropos Ballon d'Or, jeg har jo også nævnt tidligere i sæsonen, at jeg tror, at Phil Foden han på på sigt bliver en alvorlig contender til ikke bare at vinde det en gang, men flere gange. Manden har allerede vundet fem Premier League titler. Det er første gang, at han kommer over 20 mål i alle til sine sæsoner som professionel mm. fodboldspiller, hvilket jeg synes er fuldstændig sindssygt at tænke på. Men den, det katalog, han har i forhold til de måltrusler. Han er ikke bare en envejsspiller. Han, han er en trussel uanset hvor det er. Ikke? og den ro og den stabilitet, han også lægger for dagen, det, er, det er helt unikt i forhold til den aldersprofil, han har. Ikke? Og han er jo bare støbt og formet af det her Pep Guardiola-mandskab, men også hele det City-setup, der har været efter, at de begyndte at hente Barcelonas tekniske stab ind i 2011, for ligesom at klargøre det til Pep Guardiola. Det er helt tydeligt, at han har formet af det her, og det, ja, det, det, er svært ikke at, at beundre. En vanvittig dedikeret ung mand, som er kommet igennem på et svært tidspunkt for, for, eller i Manchester City, fordi der har været så mange dygtige fodboldspiller og han har haft nødt til at dedikere sig til opgaven. Jeg har læst på et tidspunkt en lang artikel om, at han har haft en sprintcoach øh, tilknyttet i, i en længere periode for at få det der ekstra på antrættet og for at kunne skille sig ud fra nogle af dem, der måske ligner ham lidt, fordi mm. man kigger også på en kode på mig og tænker, hvad gjorde han ikke klaret mm. den i City? Og der har Følge for mig i hvert fald. Bare lige den der lille edge ekstra. Hans tyngdepunkt er lige lidt lavere. Hans fart på de første meter er lige det der mere. Og så har han selvfølgelig også noget mere erfaring i en, i en rigtig ung alder allerede, fordi han har været med fra ganske tidligt. Men ja, en kæmpe, kæmpe fornøjelse, det er han fem Premier League titler allerede. Lad os se, hvor mange af dem han bliver fratrukket, men øh, ja. Salty much! Er du sindssyg? Gider du tømme lommerne, så vi lige kan se, om der er læsøs alt dernede? I. Er du åndssvagt? Oh, jeg kunne ikke lade være. Jeg vil lige, jeg vil lige drop en banger. <laughs> Prøv at høre, i forhold til det, det bagkatalog, at har i så unge en alder, så kan jeg ikke ah, lade være med, mild. jeg kan ikke lade være med at sammenligne ham med nogle af The Premier League greats, altså også for den røde del af Manchester Scholes, Ryan Giggs. Hvis han fortsætter på samme niveau, så er der intet til hænder for, at han kan komme op i de der uh, double digit. Og der, hvor de brønne er nået til i karrieren, hvor man godt kan mærke, at City også er i gang med at manage his minutes, mm. så bliver hans rolle kun større på det her City-hold, og det kommer kun til at klæde ham endnu mere. En spiller, som øh, vi altså ikke må glemme i gennemgangen her, fordi det giver jo rigtig god mening at bruge tid på både Kevin og Fed og alle de andre, det er altså også Jack Gilles, som øh, er rigtig, rigtig vigtig for Manchester City, synes jeg, i forhold til øh, det spillet på den sidste tredjedel, hvor du kunne ikke rigtig er, er kommet øh, hvad kan man sige, tilbage på den måde, som han i hvert fald øh, startede sæsonen med. Og der kan man bare se den kvalitet, Jack Gullis har, blandt andet her i opgøret mod Crystal Palace. Altså, hvis han ikke har næst sidste fod på, eller hvordan fan, man, man gerne vil beskrive det, så er han bare en del af det. Alt kommer igennem hans side i forhold til de scoringer, der er her. Det er en udsøgt fornøjelse at se ham folde sig ud. Han er en rigtig, rigtig dejlig spiller. At han er en dejlig fødte, han er. Ja. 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 Og man kan identificere sig med ham. Hvem har ikke ligget en ordentlig uh, syv, <laughs> syv hestes i Grækenland? Det har jeg fandme ja. ikke gjort. ja det er tyklet, ikke? <laughs> Jamen, det er med løg på. <laughs> har du har du været i, i Grækenland ja, det og har givet jeg en ej, det var faktisk ikke så slemt i Grækenland, men... Øh, ej, det, <laughs> det var i Kastrup, det var slemt. Ja, det var det. Ej, det og var du sendte så mig jo faktisk en video med det brændende chippetår der fra Thailand. Ja, altså, det var ikke Der det. lollede jeg virkelig. Ja. Kender I det der med, altså normalt, når man får en eller anden meme, så okay, har sjovt. Fuldstændig stone face. Der, der grinte jeg højlydt, som mit hustru var sådan noget, Okay. Freak, altså. <laughs> oh, okay, det er Jack Grealish. Og noget af det andet, der er fedt ved Jack Grealish, det er jo alle de klip, der også dukker frem med, at han tager sig tid til fansene ja, og ja, snakker med dem. Han, han virker bare som en... Genuine. Genuine, en, en god dreng. Ikke? Mm, yeah. uh, Good lad. Yeah. Og øh, min pointe i forhold til ham og øh, hans tilbagekomst, det er, og øh, jeg vil super gerne slå på mål for den, fordi her kommer den, det er, jeg tror, Manchester City som minimum sikrer sig en dobbelt. Og øh, jeg er ikke i tvivl om det jeg at de øh, de jeg kommer er. til at stå tilbage som med engelske mester, når vi øh, så det er i hvert fald en af dem. Det tror jeg ikke du har ret i. Men øh, det Spændende. er i hvert fald mit uh, mit take på det hele. De er så velsmorte, nu kommer den. Nu kommer det er run, de har brug for. Okay. Og især efter den her uge, fordi vi må altså ikke lige glemme, dem Aston Villa, de splitter fuldstændig ad. Ja, altså. Yeah, altså en forholdsvis jævnbyrd det første halvleg, men så er vi tilbage til det der med City, de har bare noget andet, og noget yes. mere kvalitet, de er vant til det, især på hjemmebane. Helt andet billede efter pausen, Pustad. ikke? Og der satte de bare skabet på plads. Ja. Klasseforskellen. Mesterskabet. Mm -hmm. Lad os øh, tage en tur mm -hmm. til øh, Okay, Nå, men, øh, jeg kan godt mærke at Vi skal tage den på bagkant af den kamp vi kommer til nu Vi hopper altså lidt i det kronologiske Så jeg håber at du har nogenlunde styr på At vi tog selvfølgelig Old Trafford opgør Mellem Manchester og United og Liverpool Så tog vi altså øh, Den tidlige Crystal Palace mod Manchester City 2-4, nu skal vi til den sene I forhold til lørdagen, hvor det er altså Brighton hjemme mod Arsenal En 0-3 sejr, det var vi nogen der havde gættet på Klinisk effektiv og vanvittigt dygtig Defensiv en contenter til det engelske mesterskab, må man i den grad sige, at Rotators Arsenal er. top contenter er. efterhånden. Ja. Altså, jeg, nu, nu er de favoritter for mig. Okay. Æ, både på grund af udtryk, og på grund af, at nu er de in the lead, og kan selv afgøre det. Æm, og øh, den her præstation, den var fuldstændig komplet. Æ, den opsummerer, hvor de har været i 2024 i store perioder. Æ, det er en ting. En anden ting er, at de mod en langt bedre modstander. Jeg kan huske at i starten af 2024, der tænkte man, ja, de skal bare lige testes. Mm. Og oh, så stod de i Liverpool. Okay, men lad os se, om de kan holde den kørende. De kan fanden holde den kørende. Og især definitivt det her med bare at lukke af. De gjorde det også på Etihad. De holdt City totalt til et minimum, og gør det igen her. Samlet XG imod i 2024, 4,98 fra Arsenal, over 11 kampe. Samlet XG, det er kun et mål færre på XG end det Liverpool kreerede på Old i dag. Ikke? Det er jo fuldstændig sindssygt. Det dufter af guld. Og, og ned til nummer to, der, der hedder Manchester City, der skal du gangen med tre, der skal du op over 12 xg, for at finde næstbedste defensiv. De er bare totalt en sink. Og den der øh, øh, duge nede bag, vi har snakket om Gabriel Salibar, sammen med David Reija, har bare skabt så meget tryghed for det her hold. Selvfølgelig med en Declan Rice foran sig, og så med en, som jeg sad rynket lidt på næsen over, du nævnte for nogle uger siden. Men en Jorginho, der for alvor bare har givet dem den der ekstra streng af kontrol og, og bare sådan en balance på det her hold. Virkelig, virkelig et hold, der er trådt op i næste kategori. Og et hold, du kigger på og tænker, nu har de ikke været bagud i de sidste 11 kampe i streg. De har ikke været bagud et eneste minut. Og når de scorer, så sidder du med den der fornemmelse, du har haft med City, når de var allerbedst. Game over. Jamen. Og det er jo et hold, der er trådt op i den absolute topkategori i 2024 vanvittig udvikling. Det er jo et hold, der emmer overskud, og apropos Jorginho og Michael Arteta, som også virker som om, han har fået lidt mere ro på bagsbækken. Han er ikke lige så følelsesladet, som han var i, i hvert fald i anden halvdel af sidste sæson. Han bag her efter kampen, jamen så I Asushino, han rent faktisk uh, spurtede i nogle momenter, ikke? og så var der store smil på blandt uh, Sky Sports medarbejdere. Og det forstår man godt, fordi det er altså også en spiller, som er en, en god kandidat til comeback player of the year. Det er helt vildt, uh, de, de, kvaliteter, han har fået ud af ham efter skiftet fra Chelsea. Og en anden mand, der også har taget turen fra London. Kai Havertz. Otte målinvolveringer de seneste otte kampe. Han spiller sit bedste fodbold i England lige nu, og det siger jeg, selvom han har uh, afgjort en Champions League-finale til fordel for Chelsea. Og højst goldtallet nu i en sæson i ja. engelsk fodbold, er det ikke? Det, tror jeg, Harvard, det, det, det tror jeg, du har ret i. Ikke? Altså det, og man skal ikke tage fejl af, at Brighton er et, et svært sted, fordi det lugter lidt af et farvel til det serbi, men det er altså det første nederlag, de tildeler, Brighton, på udbanen eller på Brightons hjemmebane siden slutningen af august, ikke, hvor ja. de tabte et træ til, til West Ham. Så det er et hold, som er svært at komme og besøge der i Sydengland, jamen. og det var fuldstændig, som du siger, gennem Kontrolleret indsats. De satte dem fuldstændig til vægs, både fysisk, spilmæssigt og taktisk. Der aldrig tvivl om det her resultat. Tænk, at de fuldstændig sætter Brighton på plads i egen hule i presspillet, mm. i intensiteten, i øh, det taktiske aspekt. Altså, de gør det fuldstændig på Brightons præmisser, men bare bedre på det her stadie af sæsonen. Og... Arh, men jeg, jeg var, jeg var virkelig, øh, virkelig imponeret, og og jeg synes, det er en interessant pointe, du har om Arteta, og det der med overtændtheden. For det var meget af det, Arsenal fik på munden for i starten under Arteta, og en af årsagerne til, at de kunne bære det over stregen sidste år, især når du spurgte Sky sports panelet, og mm. men de, de også alt for... der, der bliver jublet der for meget. De, de, alt for meget deres følelser følelsesvold, og det kommer fra at tætte på sidelinjen. Og jeg kunne godt føle det nogle gange, men det er altså noget, han også har lært af. Det er noget, han lige har taget af. Og i øjeblikket virker de bare så rolige. De virker så meget i kontrol. Det er bare Premier Leagues bedste hold lige nu, og det er in af hans Men der skal jo intet... Altså, der, jo, der skal rigtig meget til at blæse dem ud af kurs, og kurser. jeg synes, det er et rigtig godt eksempel. Det er de her to tidligere Brighton-spillere i Ben White og Leandro Trussard, der Sarter, kommer tilbage på deres gamle hjemmebane, og publikum er på nakken af dem, for første fløjt, og alligevel så bliver de to Arsenals bedste spillere. Ikke? Hvis du så sammenligner det med Mason Mounts retur til Stanford Bridge, hvor alt bare kollapser efter, at han bliver skiftet ind til allersidste kampen, det er måske også altså en meget god illustration af, hvor der er Arsenal er kontra Manchester United. Arsenal alt går op i en høj enhed nu. Alle spillere spiller op til deres bedste, og øh, ja, det kommer på det helt rigtige tidspunkt i sæsonen for Brightons vedkommende så øh, har jeg ikke kunnet at være med at øh, notere mig en øh, enorm stor øh, udfordring i forhold til målscoring. De får deres tidlige mål mod Liverpool, men ellers så skal man æder med langt tilbage, fordi det mål de får mod Nottingham Forest den 10. marts, det er et selvmål. Og ellers så skal man rykke endnu længere tilbage, og så tror jeg vi ender med øh, Dunk, der scorer i øh, telekstiden mod Everton i et et opgøret ikke? De har enorme problemer, og det var nemlig en del af det forstår mig ret, det løfte, eller det promise, der lå i forhold til De Serbe, det var, ja, man sælger lidt på den defensive organisation og struktur, men man får så meget mere i offensiven, og der kan man virkelig tale om et mandskab, som er, øh, øh, de der mågeklatter, de rammer i hvert fald ikke ind for skiven. Nej, det gør de ikke, og, og jeg har faktisk også skrevet det ned på, trods af Arsenal's fantastiske præstation, vi skal ikke tage noget fra dem, men så synes jeg, at Brighton er blevet lidt for indirekte. Det er nok en blanding af alle de her nøglespillere, der har rådet, alle de skader, der har været, den lange sæson, der har været med at jonglere med Europa, præsenterer jo lige et fantastisk flot regnskab i ugens løb, som ikke engang involverer salget af Moises Caicedo, rekordsalget. Så det er jo en super veldrevet klub, og de er et rigtig godt sted men jeg synes stadig der er en fortælling om at de er ikke lige så indirekte og har, eller ikke lige så direkte har den edge offensivt som vi så tidligere og det kan skyldes øh, de, de forskellige ting men øh det er blevet lidt en, en for dem. Ikke? Ja, jo, og de, at, de savner Kaido Mitoma, som er jo deres helt større kreatør. Man har kæmpet med store skadesproblemer i den her sæson, og en tur til Asia Cup. Uh, jeg synes egentlig også, det var meget tydeligt at høre på det serbi efter kamp, men han er lidt frustreret over det, der foregår bag kulisserne. Altså, han svarede meget indirekte, da han blev spurgt ind til det ikke? med rekordregnskabet, og hvad betyder det for investeringen, tror man siger, at jeg, jeg fokus, fokuserer kun på det sportslige. Men Brighton er jo en klub, som bare har truffet alle de rigtige beslutninger i forhold til investeringer, både i det sportslige setup, men også det tekniske, og på kvindesiden, nyt stadion og det hele. Altså, de er virkelig, virkelig et godt sted. Kæmpe og for mange klubber. Kæmpe forbillede for mange klubber, men det er meget tydeligt, at det han har nogle andre ambitioner. Han vil nok gerne med op og være en permanent del af Europa. Og spørgsmålet er, om, om det er det Stedet Brighton gerne vil være på den korte bane. Jeg tror stadigvæk, at, at, at helt kortsigtet så handler det om, at vi skal stadigvæk etablere os som en fast bestanddel af den gode halvdel af Premier League, og så må vi ligesom bygge på efter det. Ikke? Og Jeg synes altså mere og mere, at det lugter af en skilsmisse. Det gør det også, især på grund af det managermarked, der er åbent til sommer, og jeg er helt sikker på, at Roberto Di Serbi står rigtig højt på mange klubbers liste. Hvem kunne I så se tage over i Brighton? Er det noget, vi skal lave som lektie til næste ja, det uge? Synes ja. Skal vi gøre jo, det? Er, ja, fordi, jeg kan det, noget. vi fordi, godt. fordi det synes jeg er interessant. Så skal vi en tur ned i Hollands 3. division. Eller? <laughs> <laughs> de, har spawnet en eller anden kæmpe talent frem igen. Ikke? <laughs> må ikke, de finder noget i Sydamerika alligevel. Nå, ja, ja. det er i hvert fald ikke. <laughs> jeg skulle godt på i under det. <laughs> Derudover så må vi også sige, at Arsenal er også bare forholdsvis klinisk i midt ugen, vinder 2-0 over Luton, mens uh, Brighton de altså får 0-0 uh, på g Community Stadium. Og vi vender tilbage til netop g Community Stadium, i hvert fald det hold, der har hjemme der. Brentford, det gør vi på den anden side af det her. Jeg har en rigtig fin kammerat, som øh, lige var hen øh, og prik på mig, og så sagde han, øh, da I fik HelloFresh med ombord i pl for mig, der bliver i dag en rigtig podcast. Og hvor er det dog bare fint sagt. Det synes jeg, øh, min kammerat Nikolaj, han havde fuldstændig ret i et eller andet sted. Så nu hvor vi en rigtig podcast, med et rigtigt sponsorat fra Hellofresh så synes jeg da i hvert fald, at vi lige skal kippe med hatten og fejre det, fordi de, de godt, har, har så været med ombord længe. Men det er rigtigt. Men det han så også lige fik nævnt, det er, øh, det der tilbud der, det er jo alligevel ret skarpt, jeg synes, jeg har set det andre steder. Og så må man bare sige, ja, og det er jo der, hvor man virkelig skal kæmpe med alle de andre podcasts som så og få solgt den rigtig godt. Så det er derfor, jeg er jer to med ombord. Det er selvfølgelig for at overbevise overbevist vores kære lyttere og seere om, at du skal gå ind på lowfrace.dk, indtaste koden HFPL, og så bare ellers gå ombord, fordi så får du knap op 1200 kroners rabat og øh, fri fragt på den første af dine måltidskasser. Det er altså en rabat, du får på de første fem, du øh, bestiller. Så det er altså alligevel øh, til at tage og føle på i forhold til madbudgettet. Jonathan Christian, du har lovet at prøve HelloFresh yeah, uh, af i Airfryer'en. Hvordan er det gået? Øh, jamen, det er gået sådan, at jeg har oversprunget den her levering, fordi der har simpelthen været påske, og så var vi til noget konfirmation her okay. i, øh, i weekenden. Så du har ikke lavet lektier? Nej, okay. jo, det har jeg så, fordi det er jo det, der er så smart, at man virkelig kan gå ind sådan helt Han minutiøst. Han har med til konfirmation. Ja, <laughs> ja værsgo, det kan du få. fem forskellige poser med. Det er rigtig populær. Uh, nej, men man kan minutiøst gå ind og planlægge, både hvornår det skal leveres, som det skal være søndag eller onsdag, og så også ligesom sammensætte menuen og sige, okay, de to sidste uger af april her, der er vi faktisk hjemme i alle weekender mm. og hverdag så der giver det mening. Og det gør det altså meget nemt og fleksibelt at planlægge et madbudget. Og ikke mindst en madplan som øh, småbørnsfamilie. Så øh, jeg kunne ikke leve uden HelloFresh. Fresh. Klokke, øh, dit blodsukker, det skal du også vel lige. Du skal have noget mad. Ja. Du glemmer det jo en gang, men... Jeg gik fuldstændig død, da jeg var ude at løbe i morges, øh, inden Manchester United, Liverpool, og sad med halvanden time til kampstart, og var totalt i chok, øh, øh, nede på en eller anden øh, café på Østerbrogade, hvor jeg bare sad og tænkte, det er løgn der, jeg er nok ikke til kamp, fordi jeg simpelthen ikke havde fyldt nok i maven. Men det kan jo måske handle om, at jeg har sprunget Hello Fresh over i den her omgang, og det savner jeg jo, når jeg springer derover. det er jo, yeah. så, så det, er jo, det, er jo, en meget god reminder om, at det måske kan et eller andet, ikke? Det der jo. med rutinerne, der bare sidder i skabet. Så ja. jeg skal stadig lige tilbage fra Østen. Ja. Også fordi der er jo altid sådan lidt rester tilbage ikke, fra dagen før. Så hvis det var, at du havde haft Hello fresh, så var der måske også en eller anden boks med noget nudelret, som du lige kunne have lappet i dig, og så ellers have, det det. have fået fyldt depoterne. Og mit køleskab, eller vores, vil jeg sige, vi er trods alt en familie derhjemme, det er <laughs> håbløst tomt lige nu, og det er faktisk rigtig ubehageligt, når man kommer hjem efter en lang weekend i jule. Ja, det, det, bliver altid ubehageligt med tom køleskab, men du kan få fyldt det op med HelloFresh, og det kan du altså inde på HelloFresh.dk, men det er jo browserløsningen. Du kan altså også bare gå ind i din, jeg var lige ved at kalde det lokale app hvor end du måtte være, din app og så gå ind og hente selve appen, og så få signet op og brug koden HFPL. Men hvis du allerede har gjort det, og tænker, nå ja, jeg, er gud og så videre, jamen det er jo fair nok. så prøv at, at, give det et skud for alvor, og hold fast ved det og se, om det er en del af din rytme. Hvis du ikke har, eller det er over 12 måneder siden, at Goddag, Clark. Det er over 12 måneder siden, at du sidst var med ombord. Så er det altså hellofresh.dk eller ind i App Store. Hent appen. HFBL. 1199 kroners rabat på de første fem måltidskasser. Den første med fri fragt. Lad det være ordene. Nu skal vi videre, fordi vi skal en tur til Villa Park. Alle mand tilbage ved bordet. Hvor er det godt at se. Og øh, her skal vi altså selvfølgelig ikke land med Aston Villa, der hjemme får 3-3 mod Brentford, efter at være bagud 3-2. Og det kom efter, at man var oppe med 2-0. Okay, det her det var uh, en af de der kampe i weekenden, hvor alt gik amok. Og uh, lad os uh, tage den fra toppen en, uh, en omgang. Rigtig dyr uge for Aston Villa, man. Men det er jo bare gået hen og blevet en Aston Villa-klassik, det her med at være foran 2-0, og så ellers bare smide det hele over styr, ikke? Um Kado for, at de rent faktisk får reddet sig et point til allersidst, fordi længe så det ud til, at Brentford skulle stoppe alle tre point. Uh, Ollie Watkins meget ublå sagde os efterfølgende. Vi mangler den der rigtige storholdsmentalitet, hvor det er, vi ved, hvordan vi lukker kampen, og det er, vi får med to kasser. Det er utilgiveligt, det her. Uh, og de skal være glade for, at det kun er Spurs, der byder sig til på den her fjerdeplads, uh, der giver direkte adgang til, til Champions League. Uh, men vanvittigt underholdende for alle os andre, der bare gerne vil se en god omgang fodbold. Og Aston Villa, de må jo for alvor sidde ud over sig selv, men sidde og hæppe på alle deres kollegaer i europæisk sammenhæng. Kom nu, skaff nogle koefficientpoeng, så vi for alvor kan få den femte plads med også i forhold til Thames kvalver. Ja, det tænker jeg også, fordi spørgsmålet efterhånden er, være favorit. Det ligner dem, der har mest energi i stængerne, og mest kvalitet at byde ind med fra, fra, fra bredden også. Jeg synes, Villa efterhånden begynder at se lidt møger ud på sådan afgørende momenter i forskellige kampe, knækker de lidt over, og det er ikke noget, jeg forbandt med dem tidligere sæson. sæsonen. Øh, og det var også tilfældet i, i, i det her opgør. Og egentlig også langt hen ad vejen mod City, hvor man åbenbart så sig nødsaget til at spare en masse af, af, stamspillerne for at kunne have folk klar til weekenden, der kunne levere varen, og de får så heller ikke bragt det over stregen. Og nu skal de igen til at træde ind i, i europæisk fodbold igen, lige om lidt i midtugen og så videre. Så jeg synes, ja, de skal, de, skal, de skal klynge deres håb op på, at, England kan hive nok point hjem til, at, det, at den femte plads også giver Champions League, for jeg tror, at det bliver Spurs, der napper den fjerde plads. Altså, man, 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 kan jo sige, et besøg på, på Etihad Stadium, det, det, er, hvad det er. Men noget andet er, at vi talte om, at Fordet måske var på vej tilbage på Villa Park, og der er der altså bare nogle koncentrationsvigt, og der er på mange måder, hvor, hvor man virkelig kan tale om, de må ikke indkassere tre mod Brentford i det her opgør. Intet skal vi tage fra Brentford. Det var en sliderindsats, hvor man i den grad kunne se, at drengene de var tændte, og Thomas Frank havde lavet et rigtig godt oplæg, hvor man langt hen ad vejen jo spillede på de styrker, man havde, trods sin store skadesituation. Men når alt kommer til alt, der var for store forsvarskoks, og der var sgu nogle scoringer, hvor man tænkte, hvad laver I? Ja, ja, og man bliver også nødt til at huske, at, at de er kommet langt under under Emre. Det er trods alt ikke uh, særlig lang tid siden, han overtog tøjlerne for, for Steven Gerrard, så de skal stadigvæk vende sig til at performe kontinuerligt under e hans uh, meget, meget intense form for fodbold. Men det, med dermed sagt, så er det jo ikke godt nok. Det er jo ikke godt nok, at der nemlig kommer de her meget, meget lange perioder i kampene, hvor det er, at de, at de fuldstændig glemmer koncentrationen, og hvor det bliver sådan lidt, når man så i stedet for en eller to berøringer, så kører vi tre, fire og slagsen. Fordi så kommer der med de her fejl, ikke? Og Brentford er jo et af de værste hold at spille mod, hvis det er, at du lige pludselig ikke er 100% fokuseret. Øh, selvom at de har været ramt af ufattelig meget modvind, så er det jo et sindssygt flot comeback, ikke? Øh, og jeg vil sige, at det er Johan Vissers mål til 3-2 de kombinationer der, det gik bare stærkt, og det var lige efter bogen. Ja, og en sjælden dansker-kombination med Mikkel Damsgaard, mm -hmm. der også byder sig lidt til med slutprodukt langt om længe, og, og. finder en Mathias Sanke. Årets mål, ikke? Altså, han så den lige <laughs> <min vej, sagde>. bare <laughs> <håh> for, uh, vi skal ikke til noget som helst for Sanka. Hold kæft den eftermiddag, hvor han knoklede <håh> no, med Diego fedt. Carlos nede ved, ved, alle døde bolde. Altså, det, var, det var næsten en parodi til sidst i forhold til de, de, to i, i nærkampe nærkamp og så videre. Men det var det dog fedt at se ham med, en, med en scoring. Jeg med, en, en, en spiller, som har været vigtig for, for Thomas Frank, og jeg tror, der var mange, der sådan et... Uh, Nå ja, her, her gud, lad os, lad os se, hvad, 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 det kan blive til. Men han har jo vist sig at være enormt vigtig, Mathias Sanger Jørgensen. Så et eller andet sted, hallo. Well ja, done, man? Helt vildt, og han har jo haft en mega flot karriere, og heller ikke lagt skjul på, at, at hans karriere, den lager mod enden nu. Altså, han er ikke særlig gammel, han er i starten af 30'erne, men har været vidt omkring, og han fik jo den her kontraktforlængelse i Brentford, tænker med henblik på, at han måske skulle være femte eller sjette valg, ikke? men netop fordi de har haft så mange skader bag til, så har han altså spillet, som du siger, en sindssygt vigtig rolle her siden nytår, og han har grebet muligheden, og jeg synes virkelig, at han kan være sin indsats bekendt. Jeg mm. synes også, han har haft en solid karriere i Premier League, når man sådan gør status, var sådan en ganske fin profil i Huddersfield for et hold, der ikke gjorde så specielt sådan positiv bemærket i Premier League-sammenhæng, men han var sådan ret solid også for dem, ikke? Og ja, jeg husker, at han blev kaldt Sanker Claus, fordi han øh, på et tidspunkt i juleperioden gav alle away-fans øh, fri fadøl. Er det rigtigt? Ja, han købte simpelthen ja, en omgang, tror jeg tror, det var på en away-tur med Huddersfield, så han blev kaldt Sanka Claus. Klasse, ja. klasse. Well done. Okay, ja. vi skal have en af ham her i studiet. Ja. Nå. Men til gengæld skal Brentford til at putte nogle flere point på tavlen, fordi ja. det begynder at brænde lidt i røven på dem, ikke? Altså, ni kampe uden sejr, og, og den her, den, den, den havde de Nød jo for Skal tre i, i de sidste tre? Ja, tre point? Ja. Ja, det er let. Ja, ja, okay. Det er en ja, til sammen. Til sammen, ja. Ja, ja. ja. Ej, men, men fordi de har et overkommeligt program her ja. til sidst, i sammenligning med nogle af deres konkurrenter i bunden, men det, det må ikke gå hen og blive farligt for sådan en klub her, med det udgangspunkt, de som ligesom havde. Og så under final note, det der du sagde med Aston Villa og topholdsmentalitet, ja, enig. Fordi at Douglas Luiz, han hiver sit 10. Gule kort i sæsonen i det 97. minut af det her opgør, som gør, at han misser de næste to kampe det er simpelthen ikke godt nok, og især fordi de skal tage Arsenal næste gang. Det er øh, i den grad ved at være eksamenstid for Brentford, der jo timer det. Og ah, måske lige en smule før alle øh, gymnasiesterne og i øh, folkeskoleeleverne med afgangsprøve og alt muligt andet. Men alligevel, det er ved at være øh, tid til den grønne du, i hvert fald øh, det grønne græstæppe, fordi øh, Brentford skal møde Sheffield United, Luton og Everton i de næste tre opgør. Tal lige om, at man selv har det i hænderne i forhold til at forsikre sig. Nu er det nu! Fandme spændende. Ja, ja. og der, der vil jeg også sige, at altså, de tre opgører, så må ambitionen der som minimum, eller ikke som minimum, det lyder, det er også højt sat med de, de skader, de har. Men jeg vil sige 6 point. 6 ja, ja. point for de tre opgører, så bør de også være sikre. Ja. Vi skal videre i teksten, fordi øh, det var det, vi havde at sige til øh, Aston Villa og Brentford, der altså får 3-3 øh, Aston Villa taber i midtugen som vi har været forbi, 4-1, mens Brentford, de får en øh, nulløsning mod Brighton, ikke mere at sige til det. Vi skal øh, en superbi Guddeson Park, hvor noget helt unikt er sket, Clark. Ja, det er det. Everton har vundet. Vanvittigt, mand. Og Uf. man kan jo se, at... Øh... For første gang i 13 kampe, ja, må det være, ikke? lige præcis. Bruder den værste stime i 67 år. Og nu er Dominic Calvert-Lewin on a streak. Det må man ja. bare sige. Efter ikke at have scoret i noget, der minder om øh, 7-8 år, så øh, scorede han mod, øh, mod Newcastle, og øh, følger det altså op med det her mål, hvor han tydeligvis havde set... I første 18 minutter af Liverpool-chef United i midtugen, hvor Darwin Nunes i et rent hestepres, øh, simpelthen øh, sørgede for en blokering, der gik i kassen, og fuldstændig identisk scoring her, hvor, øh, hvor Calvert Lewin altså presser Matic til at lave samme fejl, og så vinder Everton 1-0 i en sindssygt vigtig bundkamp mod Burnley. Og ikke mindst en rigtig grim bundkamp. <laughs> det var virkelig ikke kønt at se på, men det tror jeg, at Everton er bedøvende ligeglad med, og ikke mindst Sean Dyes, der også indrømmede efterfølgende, jamen, det var mit oplæg, vi skulle simpelthen, vi skal lære hvordan vi vinder grimt, og det gjorde vi her. Burnley, der igen spænder ben for sig selv, de har fået syv røde kort nu, hvilket suverænt er mest i Premier League nummer to er ja, på listen af Liverpool med fem af slagsen. Så uh, Burnley, der ellers var inde i en ganske, ganske udmærket periode, de, uh, de ligner et sikkert bud på en, en nedrykker igen. Men det er sjovt det her, vi har snakket så meget, Everton og Nottingham Forest, og sammen med de tre oprykkere, det er ligesom bundkampen. Brentford kalder vi nærmest fri, men de ligger under Everton nu, og Everton har en dan kamp i hånden. Ikke? Så det er lige pludselig blevet med, med lidt flere sådan, uh, spillere i perforin dernede. Men der er også den her uh, dom for den anden yes. FFP-breach for Evertons vedkommende, som uh, muligvis også uh, udløser en ny poingstraf. Ja, yeah. det er ja, ja. simpelthen... Det er fandme med moras. Noget er altså. Ja, <laughs> yeah, sorry to say. <laughs> Velkommen til Drift League, man. Det er ja. sådan lidt en syge eksamen, ikke? At Arh, det er, vel, det, <laughs> vi bare vi bakser med, synes jeg. Det lugter lidt af det. Sådan, om du var syg en gang i maj, så nu skal du til eksamen i Arh, november i stedet for. Ved du hvad, det her det minder mig mere og mere om Premier League i forhold til med det med skrivebord og sådan noget. Det minder mig om, dengang man stadig var ung og frisk og sprød og alt muligt andet. Man startede med at spille ølbowling på en festival og det var egentlig lige til, reglerne var nogenlunde. Vi er inde i tredje en halve time, hvor ingen kan regelsætte mere, og man bare, altså, Nå, okay, så tabte jeg, Nå, okay, så skal jeg drikke to, eller et eller andet. Alle mulige regler, der er hopes op, alt mulige andre Konsekvenser, man ikke troede uh, længere eksisterede, de er lige pludselig kommet, og, yeah. og det er det samme med. Og, og ingen håndhæver dem længere, vel, så ja. man har snydt 115 gange, og fortsætter bare, ikke, du ved. Ja. Og pludselig, og pludselig stopper, altså... er onsdag blevet tilfrede, og du har ikke fået set Guns N' Roses, <laughs> eller hvad du gerne vil se på orange, ikke? Ja, det var min første Roskilde, skulle jeg uh -huh. jeg. Det er lang tid siden. mand. <laughs> har de lige udgivet om det på der? Nej, det ikke, kan det passe, det var i 2006, hvor der har været uh, The street spillet også der? Ja, ja, ja det var for... Ej, men, ja, nej, <laughs> <laughs> det Nej. Det var året inden Ja, Nej. Ja, ja. Nå, Roskilde Det kan også lidt. <laughs> Everton kunne også i den forgangne uge, altså med en uregjort ude på St. James Park mod Newcastle, den tror jeg fandme, de har solgt på forhånd i forhold til det. Selvfølgelig en sejr, men det var der. Og så en hjemmebane sejr hjemme foran. Det hårdt prøvede publikum, som øh, i den grad må sige at det kigge mod øh, Premier League og hele instansen i sig selv, og så tænke, hvad i alverden foregår der. Også i forbindelse med, i den forgangne uge har der været historier ude om, at nu overvejer klubberne, de der på engstraf, det er måske lidt hårdt. Skulle vi ikke bare prøve med en bøde i stedet for en finansiel omgang? At det ja, de kan, kan man sgu da ikke sæt... råd til, altså. altså ikke Everton, <laughs> men uh, måske nogle andre. I hvert fald så er det et moras. Så kan de pansætte deres stadion, eller et eller andet. Ja. <laughs> ja. Okay. <laughs> det er en meget, meget dårlig udgave, af man tager dør, det her. Ja, det er det også. Virkelig. Ja. <laughs> Ryg i fængsel. Nå, Fulham, de mødte hjemme Newcastle, og øh, ja, Newcastle trækker sig sejligt 1-0. Og øh, det er efter en uge, hvor man altså også får uregjort med Everton, som vi har været forbi. Mens Fulham, det er gået, øh, ja, nogenlunde i stå nu. Det var, det var det, der måske var tilbage i tanken. Ja, og der det var det, og de endte lige i det lag, de, de nok har haft ambition om, da, da den her sæsonoptakt blev forpurret af salgsrygter i, i forbindelse med flere nøglespillere. linje har vi været forbi, Mitrovic, der røg, og så også usikkerheden omkring Marco Silva, hans fremtid endte med at blive. Og jeg tror, hvis man spoler tilbage til dengang og tænker på forventningerne til sæsonen, så havde man taget den situation, man stod i nu, og man ender midt i tabellen, og det er ganske, eller nogenlunde midt i tabellen, og det er ganske fint for Fulhams vedkommende. Det handler om at komme over det her second season syndrome, og det synes jeg, man er kommet rigtig fint igennem for Newcastles vedkommende. Vandvittig vigtig scoring, Bruno, Bruno Guimaraes laver øh, her til sidst, fordi det bringer dem stadig med en tro og et håb ind mm. i, det her, i den her slutspurter om de europæiske plads. Ja, men helt kort, altså fordelt på spillerchancer, så burde Fulham have vundet den der kamp, og fuldstændig vanvittigt, at de ikke kommer på, på måltavlen. Men ja, Newcastle, de laver det her last minute push for de europæiske pladser, og Bruno Schimardai, sammen skal de altså gøre somme umage for at holde på St. James til sommer. Til gengæld så tog de også din skade til Joe Willock, så øh, hvorfor ikke? De har jo ikke nogen i forvejen, der sidder ude. Nee. Æder med flok for dem for tiden. Ja, det er det. Og spændende. Vi har været forbi det før, med hele det her PSR og økonomi i Premier League, der gør, hvad sker der med Newcastle? Hvad er det for nogle nøglespillere, de måske er nødsaget til at, at sparke afsted? Og der var der en, der trådte op i en kategori, der i hvert fald er spændende for mange andre klubber i midtugen. For mig, Alexander Isak med sit 15. Premier League-mål. Hold kæft var han dygtig. Hvis han kan få udryddet lidt af den skadesfrekvens, så kan jeg godt se ham i en klub som Arsenal. Ingen jeg tror, du peger på Luton. Det kan jeg ikke. Så skal skadesfrekvensen ned og med fortsat. Hvad fanden skal de bruge ham til? Det er et perfekt lead over til Luton, der hjemme vinder. Hallo? Ja, ja, ja. men, men de er jo umulige ikke at holde af, med mindre man holder med deres regalhold. <laughs> men man bor på <laughs> oh stadion. Nej, yeah. men, men det ja. er jo et, et hold som uh, kæmper og kæmper og kæmper. Jeg mener også at det var første gang i 10 kampe at de uh, de slopter frem med alle tre point. Og en Luton classic med et mål til allerallersist. Og lige pludselig så lægger de nemlig pres på nogen vi nævnte før Brentford. Uh, de vil være med til det allersidste og uh, den måde som Rob, Rob Edwards han også fik gejlet hjemmepublikummet op på efterfølgende, ikke? hvor nærmest en lapper for, Og det synes jeg siger rigtig meget om, uh, om det hold, om den træner og vigtigt tidspunkt. Ja. Altså med, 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 så få kampe igen og bryde den stime, der hed 11 kampe uden sejr. mener, jeg mener det var det 12. forsøg, at de, at de fik den her sejr. Ikke? Og sindssygt vigtigt, apropos det her med tro på det. Ikke? Altså øh, med at kunne skubbe til nogle af dem der, mm. som har de her skrivebordskendelser hængende sådan lidt på opslagstavlen, og vi ved ikke lige, hvad der sker i Nottingham Forest og Everton. Men bare pas jeres egen butik, få så mange pointskrav sammen, man overhovedet kan. Og den der never say die attitude, som du også omtaler, Jonathan, endnu et afgørende mål til sidst. Det er, det er sgu en fed oprykker, vi har fået op der, og øh, dem, dem vi edder mame ude tidligt, jeg synes at de har vist fed energi de sidste mange måneder. Det må man sige. Også i forhold til at, det, jamen, altså, det, det er jo ikke et navn, man uh, forbinder med, med Premier League på, det, på den måde. Vi er godt klar over, at fodbold ikke startede i 1992, men uh, nu er der alligevel PL-showet, og det er tilpas mange år, hvor den her liga har eksisteret i den nuværende form. Der er det altså fedt at få noget frisk energi, noget nyt blod op, Sådan, så det ikke bare er det same old, same old, hvor uh, det, det bliver sgu ikke meget mere end 16. plads eller 14. plads, eller hvad ved jeg. Så får man en op, som gerne vil kæmpe lidt for det. Det er fedt. Men også der er jo nogle spillere, som bare øh, ja, skiller sig ud positivt, når man dykker lidt ned i statistikbanken. Ikke? Alfie Dauty, der har været venstre Wingback, han har lavet syv assist og to mål i den her sæson. Uh, det er altså mere end Ross Barkley, som ligger nummer to på listen med seks assist. Ikke? Det er og ja. Ross Barkley, hold kæft, for har han også været god. Jamen altså, han har bare fundet den der swagger yes. frem. Og han, han er, det er jo tydeligt, at Rob Edwards' god mandskabsbehandling i øvrigt, i forhold til ham, fordi det er jo typisk en spiller, du får hjem, der er lidt afdanket og ikke har sulten og sådan noget. Den måde, han har kørt ham i stilling til at være, du er the main man. Du har lov til at gøre de ting på bolden, du er god til. Det er tydeligt, at han mærker at det der ansvar, og det klæder ham så godt. Han var fandme også en vidunderlig spiller, da han brød igennem i sin tid. Ikke? Altså jeg virkelig. Ved, øh, det var, der var uh, sky was the limit, i forhold til ham, og... Uh nu er han Og det var lidt fordi ham og Jack Rodwell, der begge to kom op oh. gennem Evertons Talent Akademi og blev fremmed som de her kæmpe store talenter, ikke? og skulddreng begge to. Jack Rodwell, som ender som den største joke, ikke? og det kulminerer, da han spiller i Sunderland, der i, an, i første sæson af Sunderland til dig, hvor den daværende direktør, han står og råber og skriger, fordi Jack Rodwell siger på transfervinduet sidste dag i januar, jeg skal sgu ingen sted. Nej, men han ja, har på en, en god løn. God de løn, har bare som superskurken. Det er helt, yes. vildt, ikke? Så, men altså, der er ikke nogen tvivl om, at Ross Barkley har været et større talent, og, der var jo også momentvis i Chelsea, hvor han viste klassen, ikke? men igen, han manglede den her stabilitet. Et forfærdeligt skifte til Nice, og man tænkte, det var det, det var den karriere. Kommer han retur til, her til en klub, hvor der bare ikke er noget pres, og nu ser man altså, hvad det var, ja. nogle af de her store Jeg klubber, tider. de så om i en tid. tid. <laughs> Jack Rodwell. Ja, okay. er legende, altså. Der er seriøst nogle økonomiafdelinger rundt omkring i de engelske klubber, der bare tænker, hvad laver vi? <laughs> altså, hold da kæft. Nå, ja. det er det, man kalder i tidsbordet. Skal vi ikke skynde os videre? Lad os gøre det. Lad os gøre det. Og her, der skal vi forbi Wolverhampton, der hjemmetog imod West Ham. West Ham, der er altså kom forbi og tog en sejr på 2-1. Mit spørgsmål til jer, det er, var dette tyveri ved højlys dag? fuldstændig helt og aldeles fuldkommen latterligt, at vi skal sidde og bruge tid på at snakke øh, -A dommer. var og dommerkendelser, for det gider vi normalt ikke, men vi gør altså en undtagelse <tryk> her, fordi Gary O'Neill han var rasende. Den øh, høflige, ordentlige mand, synes jeg, ellers ja. til tider, Æh, men, øh, men han var øh, sådan low-key øh, passivt, aggressiv rasende <tryk> efter det opgør. <opgave. tryk> Bare lige for at opsummere, Wolverhampton taber jo det her opgør, 2-1, men udligner til sidst til 2-2 på en dødbold, hvor jeg tror det er Max Kilman, der stiger op, hætter bolden sten sikkert over i hjørnet, men fordi at Lukas Fabianskis udsyn angiveligt er forstyrret af en spiller, der står foran ham, øh, en meter foran ham, den her regel, som jeg i øvrigt synes er øh, meget mærkværdig og meget sådan spøjs at se igennem til tider, og også her, jamen fordi han står en meter foran ham og spærer lidt af hans udsyn, jamen så bliver den annulleret selvom at han aldrig havde været i nærheden af at redde den her bold. Altså aldrig nogensinde, om han havde haft en jordisk chance for at komme i nærheden af bare for fingerspidserne på den her bold. Og så blev det sgu lettere. Og det forhindrede Wolverhampton i at få øh, et ellers velfortjent point, synes jeg. Spillede en rigtig god første halvleg, anden halvleg West Ham bedre med men øh, det havde været et færre resultat. I strid modvind, hvor var ikke. Vi skal tilbage til 9. marts for at finde deres sidste sejr. Det der lignede sådan et, et sent øh, push for de europæiske pladser, det ender jo nok i en eller anden form for midterplacering. Og det er selvfølgelig meget, meget acceptabelt, taget alt i betragtning af, hvor de var. Men, men det her moras, som vi godt kan kalde det, ja, ja. det er jo skandaløst. Især fordi de bruger så lang tid på at kigge situationen igennem. Og så er vi tilbage til det der. Er det så clear and obvious, at der var offside? Nej, det var det ikke. Og øh, David Moyes havde angiveligt sagt det samme til Gary O'Neill efter kampen. Fabian Skid kamp. havde sagt det samme. Fabian sagt det samme, at det er... Der bare ikke skyggen af sig. så Gary Neville sagde, at min indbakke er fuld. Ja. <laughs> altså også ja, er folk, der ja. Og mig. der har kun gået 20 minutter, sagde han, da <laughs> han stod dernede i Post Magic, Og jeg forstår det godt, og det, det er heller ikke noget, det skal handle meget mere om. Men det er men. bare det, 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 er sgu bare, hold kæft, hvor er det vildt, ikke? Altså, at når man ser det der, man sidder og tænker, at det har jo intet med fodbold at gøre, at det Nej. mål annulleres for fanden. Altså, ah, det gør mig sgu rasende. Men udover uh, ud over det, så var det en kamp, hvor jeg synes især en Ryan Aitnuri, som vi måske ikke har været så meget forbi i Wolverhampton, begynder at bygge noget niveau på, der gør ham til en seriøs kandidat til en top 6-klub. Mm. Spiller i, i dele af den her kamp op i fronttriven, fordi de er jo er tyndsligt, Wolverhampton. Noget som Neal Neville også har kommenteret lidt på og sagt, jeg var ude efter en angriber i januar, men vores økonomiske øh, mm. restriktioner gjorde, at jeg kunne ikke få den Premier League-angriber, jeg havde kigget på, og hvor det var Så der begynder også at være lidt sprækker i det her Wolverhampton, som vi ellers har rost rigtig meget i Jonathan, men som efter det her exit til koppen i har fået, fået sæson. Helt ja. klart, og hvad, hvad, skal der ske til, til sommer? Hvad er ambitionerne næste år, og hvordan ser det ud i forhold til FFP? Og, og den war chest, som Gary O'Neill har formodet så at få stillet i udsigt. Og vigtigt, for West Ham. Lad os lige og, vente og, og den, og men Vi tager en grund til, at de hænger op ja, i studiet. Det, det, er der. Og, og en, en, Ward Prowse, der faktisk har været udskilt i, i, nogle dele af den her sæson, som måske ikke har været det helt rigtig fedt for det West Ham-hold. Jeg synes jo, tallene taler for sig selv. Slutprodukter har været, som vi kender det, for en Ward Prowse, og jeg synes, han har været en, en sådan konstant øh, øh, vigtig mand for det her hold, for mm. at jonglere flere turneringer osv. Skor på det her direkte hjørne. Ej, hans <laughs> kat, har bare smidt det rigtige sandhjernet ja, til altså, ham. Er du sindssvagt, hvor sidder den godt? Underlig sparketeknik, ikke? Og mangler og ja. lave det her mål som kan bringe ham op ja. øh, i, i David Beckham kategorien direkte på frispark. Okay, så gør han far, det har han bare. Ja. Det kommer, det kommer før sæsonen slutter her med Jensen, men det tror det jeg. Det tror du. Ja, det ja tror jeg tror ikke. De fik et frispark på kanten af feltet, det opgør. opgørssinger. Så er det fandme nu. Ja, men det, det, det tænkte vi også, da vi stod på Old Trafford og han han fik en lignende mulighed. Ellers så vil jeg bare sige, at jeg så lige et interview med Aaron Cresswell. Jeg tror det var til West Ham's egen øh, til, ja, sådan podcast eller tv-kanal eller et eller andet. Og hvor han snakkede lidt om, hvilke spillere der imponerer ham og sådan noget. Og grund til, at jeg bare lige vil nævne det, er, fordi Mohamed Kudus vandt månedens mål i, jeg tror det var i, i Europa League eller whatever, øh, her forleden. Og han nævner Mohamed Kudus, og så siger han seriøst, ham der vil man ikke op imod til træning. Jeg prøver virkelig at undgå ham. <laughs> altså, han er så stærk, og vi har det mål, som han siger, øh, som han laver mod Freiburg, hvor han tager den helt fra egen halvdel og bare bærer den. Han siger, prøv at høre, det, det, det er, vi har kun set toppen af det. Der er ja. så meget mere af det der i den knæk der. Og han er for mig en af mine absolut drømmesignings i, i Liverpool. Det må jeg sige. Jeg synes, han er helt henrivende. Og du kan bare se, at han har så meget mere i tanken. Flot debutsæson, men jeg synes, det er tydeligt at se, at han kan tage skridtet endnu højere op. Og han var også fremragende i midt uden mod Tottenham, hvor de også klarer et 1, 1 Og det, så vi er tilbage til det her med, at det har faktisk været en rigtig, rigtig god uge. Især pointmæssigt for West Ham, som også, som sagt, presser Man United for den her 6. plads. Ikke? Vi er lidt tilbage til det her med, at der har været meget kritik af David Moyes. Og da jeg, frem, da jeg så den her statistik om, hvilke hold, der har lukket flest skud ind i løbet af sæsonen, så ligger West Ham altså nummer syv på den liste på tværs af ja. Europas fem største ligager. Og før den her runde, der var der altså 16,68 skud på mål per kamp. Det er jo altså, det dur jo heller ikke Ej. i det lange løb. Nej. Ja. det er også en del af fortællingen om uh, David Moyes. Det er, der er, der nogle resultater, men det skulle ikke altid uh, hverken henrivende eller særlig uh, ophidsende for uh, hjemmepublikummet. Der er en sjov splittelse der på, på mange leder kanter. Alle elsker West Ham, men der er fandme mange, der er i tvivl om David Moyes og manden. Og uh, lad det være en evighedssaga, lidt ligesom Ward Browser. Det her Beckham, uh, hvad kan man sige, tangering og noget rekordværk, som altså skal udrydes. Jonathan Hartjingsen, tak for det. Det var dejligt. Lad det samtidig også være ordentligt i forhold til gennemgangen der, fordi vi skal altså ind til noget, der stadigvæk er lun. Det er nærmest lige kommet ud af ovnen. Det er simpelthen sådan, at vi satte os her i studiet, og så så vi ellers to kampe færdige på én gang. Det var selvfølgelig Sheffield United hjemme mod Chelsea, og så Tottenham mod Forest. Vi tager Sheffield United, der får 2-2 mod Chelsea på hjemmebane. Så fik de lidt af jubilæet på Bramall Lane. Ja, ja, og altså det er jo... Øh... Lad os lige tage den kamp først, så kommer vi til midt uafgør bag. Ja, når, når, altså Sheffield United, der har været de sidste fem kampe i de seneste to, har klaret uafgjort, ikke? Det vi... ja, er tre, tre de sidste tre, fire. Tre de, de sidste fire, uafgjort, de har fået ja. uafgjort, ikke? Så det viser jo, at, at der trods alt er, de har fået stabiliseret den her synkende skude bare lidt, og det er vigtigt for dem at få sluttet af på en ordentlig måde, fordi vi har tidligere set nogle af de her hold, der er rykket ned fra Premier League med et brag, og som har haft det rigtig, rigtig svært i championship, og øh, Chris Wilder, han kæmper for sit job. Der er rigtig mange af de her Sheffield United-spillere, der også kæmper for deres arbejde i næste sæson, må man, må man antage. Øh, sindssygt flot, at de får hævet det her point over stregen, og det er jo først til allersidst, at de, øh, ja, de sikrer sig et uafgjort resultat mod et Chelsea-mandskab, som jo på mange måder minder om Man United. Ikke? Det er dybt kaotisk offensivt, der er der rigtig mange lånetakter. Jeg vil fremhæve en som Nuni Maduike. Ganske vist kun hans Premier League-mål nummer 3 den her sæson. Han har været meget skadet. Han er ekstremt spændende, ikke? men defensivt, puha. Det er, det er virkelig op ad bakke for, for Potsch og Co, det her. Det er, det er den helt store ting, der skal løses her til sommer. Ja, og vildt nok, at Sheffield United et eller andet sted kan finde det her sådan øh, fightergen frem på det her tidspunkt, fordi de virkelig døde og begravet, og det tror jeg stadig er, der er for langt op over stregen. Der er ni point, som det ser ud nu, øh, men reaktionen efter det her 0-6-nødlag hjemme til Arsenal som var en katastrofe, selvom Arsenal er et fantastisk mandskab i øjeblikket, så måden det skete på var bare uacceptabel, og det var ikke første gang. Jeg er ret imponeret over den reaktion. Jeg synes også, der var livstegn på Anfield i, i, i midtugen, hvor de, de fightede for sagerne og, og holdt sig inde i kampen og, og bedte sig til. Og det samme er tilfældet her mod Chelsea, -hold, der jo kunne gå på, på skyerne, altså efter det her resultat i midtugen mod, mod Manchester United. Reaktionerne sagde det hele ikke fra Posh og resten af, af Stanford Bridge efter den her totalt dramatiske omgang i de, i, de, i de døende sekunder. og pille dem ned på det tidspunkt for Sheffield United til vedkommende, det synes jeg alligevel fortjener. Lad os ja, altså, lige tage det mit uh, øh, uopgør, fordi altså, det, det ville være fuldstændig vanvittigt bare at skøjte videre, videre i teksten, uden lige at sætte en, en, en hvad kan man sige, en, en, pæl ned eller et flag der, og så lige sige, godt, den, den skal vi lige forbi, fordi hold da magle. Jeg vil, jeg, vil, ikke kalde det en ny men jeg vil fandme kalde det en af de kampe, vi kommer til at se tilbage på ved sæsonen og tænke, hvad fanden skete der? Men det var jo som at se en tenniskamp, og det er noget, som, øh, som, det opgør blevet sammenlignet med rigtig mange gange siden i torsdags, men det var det. Der var ikke nogen midtbane, og det var to hold, som bare kørte rent basket kontra mod hinanden. Ikke? Chelsea, der starter bedst, og så bare sætter alt over styr, som vi har set så mange gange tidligere. Ikke? Men den her afslutning, som jo bare var dybt kaotisk, og hvor alt på det taktiske bræt, det bare var blevet hældt ud med badevandet, øh, at de så alligevel formår at vinde på den her måde. Og især anført selvfølgelig af Cole Palmer, der scorer sit, uh, sit Premier League-mål nummer 13 i den sæson, 8 af sidste er han op på nu. Det, det, viser jo igen, at der er et eller andet at bygge på. Ikke? Det er der jo trods alt, men det var, ikke, det var en kamp, hvor man ikke blev særlig meget klogere. Nummer 16, ikke? Mål nummer 16. Nej, han har scoret uh, 13, Kåre Palmer. Kåre Palmer? Ja, 13 mål, 8 af sidste. Jeg tror måske de er i alturneringer, eller hvad er de ude Er de forskellige? Det Så være, jeg kigger det var, i to forskellige... Nej, nej, 16 mål, 9 assist i, i Premier League. Det klipper vi lige ud af det her, fordi den var ikke opdateret. Ja. <laughs> det gør vi ikke. Det var ikke noget, som helst stået. Nej, du kan få lov at hænge til tørre. Den var ikke opdateret. Du skal huske at opdatere browseren. Ja. ja. Yes. Som man siger. Tak. Mm. det her resultat for uh, Chelsea's vedkommende. Altså, er det noget, man kan bygge videre på? Du ja, skal huske ikke. at opdatere Stop. <laughs> Stop. <laughs> <laughs> det klipper vi ud af. Nej, det gør vi ikke. Tak. Ja. Hvad sport, det er du? resultatet. Ja. Ja. Men du er simpelthen så ulækker. Hold op. Ja, det er fordi. Ja. Nå, Hvad er det, det. fordi? Jeg så blev man blevet skal udgåbet til dem, for så eller sådan langsomt. Nå, tilbage. Ja. Fordi det er resultatet for ti vedkommende. Ja. Hvad kan man bruge det til, når jamen, man så følger det op i weekenden? Jamen, med det, nu, er det, måske jo, det er jo netop det, ikke, fordi det er jo det, der gør Chelsea til en så sjov størrelse i den sæson. Eller spøjs størrelse, men jeg tror ikke, der er særlig mange Chelsea-fans, der synes, det er sjovt at spille 2-2 med Sheffield United oven på det, der ligesom skulle være katalysatoren frem mod et mm. europæisk push. Og det, er, det, det, virker sgu lidt som om, at det, at det, det bliver til lige ved næsten for, for, det her Chelsea-hold i, i den her sæson. Så er spørgsmålet så, jamen, køber man ind på ideen om, okay, så var der lige det her højdepunkt mod United. Der begynder at være nogle, nogle individer, der viser noget, noget, noget kvalitet, som kan bygges videre på, men jeg får lidt de samme vibes som, som det, der foregår i United med Ten Hag. Jeg føler ikke, at det er Positino, der er den rette mand til opgaven, og jeg tror, at begge klubber nulstiller den her sommer. Men for, for Chelsea's vedkommende, så kan man heller ikke lade være med, med at jeg sidder sådan lidt i, i sit stilhed og tænker, at der er en sejr over Manchester United, og man spiller sig jo ind i videre i Hop, men der er også en sejr over Newcastle, og man får så til gengæld uafgjort mod Brentford, man får uafgjort mod Burnley, man får uafgjort mod Sheffield United. Ja, man, altså det er, det er sådan, jeg ved ikke, om det er det der med apropos occasion, eller om ja, det er, en, er lidt, en en man en dag. Man, st man stepper op mod de store hold, man ja. får også to gange uafgjort mod City, man spiller sig en kopfinale, men de der hverdagskampe, eller det lyder forkert, men ja. oprødskampene, ikke? Altså der er bare et eller med mentaliteten, og så er det også et ungt hold. Det mm, skal vi de også huske på, og det er, der er bare noget omkring, Skadeste. at de har holdt skadesplade, ungt hold, øh, ny træner, alt det her. Måske, ikke måske, jeg tror, der har været alt for meget øh, udskiftning, både på holdet, men også i kulissen og i hele setup'et i klubben øh, på alt for kort tid. Og det er main årsag til, at Chelsea står, hvor de gør. Men øh, til gengæld, der hvor til står, sidste år, hvor de gør lige nu, der kan man i den grad også øh, huske, hvis man alligevel er inde på Interflora og sende noget til til fruen eller manden, eller hvad ved jeg, så måske også lige sende en, en fin lille buket til, til Cole Former for indsatsen i den her sæson. Jesus Kristus, hvor og havde han. de der været uden ham. Han er jo han er vanvittig god. Altså, ja, det er han kæmpe talent, ikke også. Og det der med, at han går ind og leverer på så højt et niveau på en. en en trup og en klub, der er så kaotisk, og som er så kaospræget, og en, en tilskuer og skar, som er dybt utilfreds med ejerkredsen, ikke? Det, det viser altså, at der er noget ryggrad. Øhm, og ja, lige nu så er han jo suverænt det bedste indkøb, som bolig-ejerskabet har, har foretaget. Ikke? Men, men der er netop der er for stor udsving her, og... Øhm kollektiv, de her nedsmeltninger, de laver, det, det, ja, altså, det er så det bekymrende, ikke? Men jeg vil sige noget af det, som jeg gerne vil rose Positino for i det her opgør mod Man United, det var, at han tog helt højre side af den defensive aktie ud. Gusto, uh, de så og Moses uh, Moises Caicedo blev skiftet ind, ikke? Eller blev skiftet ud, og, og det var faktisk sådan, der omkring af kampen også uh, vendte til Chelsea's fordel, ikke? Så der er jo kvalitet. Men det er det der med, at de, de mangler sgu at finde den her vinderformel. Og jo, der har også været mange skader og alt muligt, men jeg kigger også på nogle af de her kæmpe store dyre signings i Enzo Fernandes, Moises Caicedo. Det er jo ikke dem, der har været inde og, og præget den her midtbane positivt. Enzo er gået lidt frem igen, synes lidt jeg. Lidt frem igen, men der har stadig været for store ja, udsving. Vi er tilbage Genre. til det her med, at den helt store motor, der har leveret kontinuerligt på et forholdsvis højt niveau, det er Conor Gallagher, ikke? som også kommer på tavlen mod mig. Ja, men jeg ja, elsker ja, den mand, det, gør, ja. det må jeg sige ja, ja. Ja. Jamen, han, han er også dygtig. Kåre uh, Palmer jo, det har jo læst godt kritikken af, er det et endnu grimmere uh, hattrick end det, uh, uh, Nicholas Jackson lavede på uh, Tottenham Hotspur Stadium <tryk> tidligere på sæsonen? I don't give a shit, først og fremmest, men, men for det andet, det der med, at han sparker de her straffespark ind, ja ja, det kan godt være, at de to straffespark var billige, og det ved jeg ikke, det gider jeg ikke gå ind i, det har du sikkert en holdning til, Jonathan. Jeg synes, det var svært at bedømme, høj fart, begge to og så videre, der skal så lidt til, når man er i høj fart, alt det der. Men det der med, at han stepper op på de tidspunkter, og bare putter den i kassen, så kølet som han gør, det kræver altså noget, og det er en, det er en ung mand med seriøse Balls, Men det er også er. fordi, han, han er jo også, vi, vi har talt om, at Pochettino har talt om, så jeg kan egentlig bare tage hans ord og så udlægge dem som mine. Det der med, at Chelsea skal være til stede i samtlige minutter af et opgør. At der skal løbes nok, der skal presses nok. Men han har også bare, altså overvågenhed, man kan jo sige, jamen du har jo lidt gjort, dit arbejde, efter du har udlignet osv., så, videre. så har vi den her Jørgens Bak situation hvor han bare lige præcis er kvik nok til at se, der er ikke nogen direkte oppasser på mig, der er ikke noget første pres, der ligger der, hvor det skal, stik mig bolden, og så lad mig se, om jeg ikke kan få noget ud af det, og det kan han. Ja, den bliver altså, rettet af osv., men det er det, der skal til, og så har du en sejr. Det er den dreng, knægt, unge mand, Altså han går også en lys fremtid med. Han er allerede i fuld gang med det. Ja, ja. Og hvis hvis der Absolut. hvis der kan komme noget som helst der minder om øh, lidt mere struktur og måske også en ny læge i Chelsea, det ved jeg sgu ikke om man skal finde en en, en ny en af slagsen der. Bring back Eva Canedo. Nå, nej. Men i hvert fald, så øh, kunne det jo altså godt blive spændende for hans vedkommende, men øh, for nuværende for Chelsea lidt af en beat at få uregjort mod Sheffield øh, United. Også lidt af en beat for mig, der havde to til Chelsea fik det. Nå, det var ikke det, du skulle handle om. Nå, men, det er jo bare dybt kaotisk, ikke? Og det er ligesom det, der er konklusionen med Chelsea i den her sæson. Og klart, øh, du fik dømt Positino ude i, i sidste runde, og ja, jeg, jeg ved det ikke. Jeg, jeg, har meget, meget svært ved at blive klog på det her projekt, og hvor der de vil hen. Mm. Men, men der skal, skal, ske et eller andet til sommer, fordi det er, det er uholdbart det her. Lad det samtidig være ordene for eh, Chelsea's vedkommende for Sheffield United, og eh, lad os så komme til den sidste, som, eh, altså, hvis eh, Chelsea stadig var lun ud af ovnen, så er den her, der skal man altså bruge begge handsker, når man skal have den ud. Tottenham derhjemme mødte Nottingham Forest, og eh, det er altså en dukfrisk analyse, du får, kan jeg lytte op, men den er selvfølgelig alt, alt, alt for sent, når det er uh, i morgen. Du selvfølgelig hører det her mandag, hvor vi udgiver, men alligevel, Clark, du sidder med alligevel. en fornemmelse. Hvad er din fornemmelse omkring Spurs? Du siger, at øh, det er dine favoritter til at tage den fjerde og sidste plads i forhold til de klassiske CL-kvalifikationspladser, vi ja, kender. Jeg synes bare, der blæser positive vinde over klubben, og det gør der i, i, i særdeleshed på grund af Antje. Han har høstet så mange roser, og jeg synes bare, at han har så mange af de her fantastiske pre- og post-match interviews, hvor han kommer med guldkorn på stribe. Han virker bare, nu snakker vi om det med grillish and genuine guy. Det virker Angie også bare som øh, fantastisk fyr og en glimrende leder for den her fodboldklub, der jo skulle bygges op for ny, og han var det helt rigtig fedt. Og det synes jeg bare, han, han, han viser gang på gang i øjeblikket. En overraskende lige affære øh, mellem Tottenham og, og, og Nottingham Forest. Det havde jeg ikke forventet, men Tottenham øh, trækker alligevel længst at stå og står takket være nogle fantastiske scoringer. Blandt andet de Fandifane, der bare svinger venstreskøjten og banker den op i krydset. Et meget uvandet Fandifane-mål, vil jeg sige. Men, øh, men ikke desto mindre, så bliver den også øh, fuldt op af hans, øh, hans øh, forsvarskollega Pedro Loporo, som jeg synes har været glimrende i den her sæson. Absolut. 8 måneder involveringer i Premier League øh, fra, fra en, ja, lidt, lidt, et lidt offensivt udgangspunkt på højre bak. Men, øh, men, Mens første direkte mål i den her sæson, så vidt Amjarn ved herover. Ja, okay. ja. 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 Så det er nok hans fire. Men øh, det kan du selv kun have googlet. Jonathan er ikke han, lige opdateret, Det Han tror tøde, også ret godt, i de, jeg fik hoppen, jo, det I har fikket op med ham, ikke? Jo, jo, jo. Ja, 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 han, øh, han er fremragende. Ja. Og, der, og det netop, jeg, vil, jeg vil meget gerne fortsætte i det der Pedro Porto-fodspor, fordi han var faktisk en af dem, der blev rygtet væk i sommer, øh, selvom han kun havde været i Spurs ganske kort tid, fordi han var en konteopfindelse. Men han er virkelig en, som Hans Postakokler har taget under sine vinger og videreudviklet på, gjort om til en moderne wingback. Og, og der er mange af de her ting, der... Spiltovers hold. Ja, jamen, absolut. Selvfølgelig er han det, ikke? Men, men, der er mange ting, der ser ud til at klikke forholdsvis tidligere i det her angstprojekt i Spørges. Kulusevski var ude og sige, jamen, vi ved godt, at vi, vi, ikke kommer til at vinde hver kamp, men vi skal spille på vores måde, og, og den måde, som Ange han ligesom sætter os op på, det, det bare noget, noget selvtillid, ikke? Og selv samme Postekoglu var ude i midten og sige, hvis du gerne vil spille Champions League, hvis det er det eneste, du går op i, så skal du ikke komme til Tottenham Hotspur, fordi vi er altså i gang med at bygge et andet projekt her. Det handler om mennesker for at bruge sådan rigtig Kasper Juhlmann-udtryk. Men det, det, vi er tilbage til det her med, det var lige præcis den her type manager, som Spurs havde brug for. Ja, men du, du har helt ret, og hvor er det sjovt, at du har læst eller øh, set ja, eller det her, det her interview med Kulusevski, fordi det dykkede jeg ned i for nogle uger siden. Mm. Og håbede, at det på et tidspunkt blev relevant, for jeg synes, det var et fantastisk interview om hans karriere og vej til toppen og alt muligt andet. Og han fortæller bare, at Anja har bare været den helt rigtige, både for, både for spørgsmål og for ham. Og, og det, det hele går bare op i en høj enhed, fordi som han siger, det der definerer Anja er de her momenter i modgang hvordan han bygger en fodboldklub, det her øh, famøse eller øh, infamøse resultat, de har mod Chelsea på hjemmebane, hvor de jo står helt op på midterlinjen, på trods af, at de er ni mand på banen og har fået to mand vist ud. Men ukuligt øh, og fuldstændig vanvittigt optimistisk øh, fortsætter denne her stil, som de har lagt for dagen. Det er bare vigtigt for dem at gøre det på deres måde. Og hvis de falder, så falder de med ære og falder på deres egen måde. Og det synes jeg bare er fantastisk at høre. Og vi må altså ikke komme udenom Vicario, som har en øh, rigtig, rigtig stor rolle i den forgangne uge, både med at øh, forholde øh, West Ham på en enkelt scoring, men altså også i opgave her, hvor man så også godt kan sige, Chris Wood, du må godt bakke den ind, altså hvis du har den mulighed, men det gjorde han så ikke. I hvert fald en Vicario, som øh, virkelig giver den som øh, en kvalificeret sprællemand ned i buret. Han er altid klar på en, øh, ja, ikke en tv-redning i en negativ forstand, men øh, en redning, som øh, i hvert fald skal være en del af det her highlight reel efter, efter runden. Og, og, sindssygt spændende program, de går i møde spørgs, ja. De har æder med, med et hårdt program over de næste fire. Newcastle er ude, uh, Arsenal hjemme, Chelsea er ude, Liverpool er ude, og så har de en udsat kamp mod Manchester City, inden de møder de to oprykker, uh, indimellem at de møder de to oprykker til sidst. Så der bliver kamp om at sikre denne her plads i top 4 for Spurs. Ingen tvivl. Jeg synes bare, at de det hold med det rette udtryk og lur mig, om ikke de får noget at skulle have sagt i den her titelkamp. Og nu har de også overhældet Aston Villa på den her fjerdeplads, så de har det jo i hænderne nu, ikke? Uh, og ja, det var ikke mange, der har spået dem til en top-4-placering før den her sæson, så de kan kun overraske positivt, og de spiller på mange måder uden pres. Mm. han Forest, dog, altså må vi ikke glemme. Ja, nok bliver de besejret, og de har jo egentlig også spillet til mere, end, end det resultatet altså, ender med i dag, men øh, vi må ikke glemme deres sejr her i midtugen, som er, altså også er rigtig, rigtig vigtig, og hvor man endnu en gang bare må sige, Gibbs White, wow. Mm. Wow, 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 wow. En udsigt fornøjelse. Jeg elsker de her klubber og hold, hvor man sådan, i hvert fald kan udpege nogen, hvor det er aldrig spildt at sidde og se dem spille fodbold. Og Præcis. der er Gibbs White bare en del af det her. For, for Nunu's projekt her i forhold til, til Nottingham Forest, jeg synes, han får så, så meget ud af det, der er til rådighed. Og har bare nogle fede typer, nogle fede spillere. El Danca, Chris Wood, der får sin anden ungdom her. Altså en Gibbs White, der er masser af, af fremhæver, ja, som bare der. har sådan nogle positive aftryk, og hvor man bare sidder og tænker, jamen selvfølgelig skal de det også være afgørende. Det er jo nærmest som om, at Premier League er verdens bedste liga. Hvem skulle have troet det? Mm -hmm. Men, men Gebs White er en af de, der spiller ligesom ja. Esse i Crystal Palace. En af de der omdrejningspunkter mm. for et knap så godt fodboldhold, hvis, uden, at, uden at træde nogle tæerne, men som har potentiale til at gå ind og blive toneangivende for et, et langt bedre hold, og i hvert fald en del af en af topklubberne, og øh, det håber jeg, han kan få løs. Ja, ja. Altså, der var, det er var jo nok de færreste, der regner regnet med at forespille for noget som helst med fra Tottenham Hotspur Stadium. Nu møder de altså Wolverhampton på hjemmebane i næste runde, og jeg vil gå så langsomt at sige, at det er en must-win-kamp for dem. Det er et rotteræs nede i bunden, og lige nu der der står der altså let og falder med, med de her hjemmebanestatistikker. Vi øh, kommer lige om lidt til et øh, guldbagmeter. Inden da vil jeg bare lige nævne, at øh, i den kommende uge, der skal du altså øh, virkelig have ryddet kalenderen i forhold til uh, aftentimerne. Ikke noget med at sidde og binge watche gamle episoder af hverken Friends eller Office eller hvad fanden du ellers uh, tager dig til, når der ikke er bold på skærmen. Der er masser af europæisk. Der er for eksempel uh, to gange uh, Champions League opgør med britisk pas, var det lige sige. I hvert fald to Premier League klubber i aktion, når både Arsenal og Manchester City skal i aktion mod henholdsvis Bayern München og så er selvfølgelig Real Madrid. Hold kæft, en måske også. Nå, og så er der altså uh, alle de her beta-turneringer i europæisk sammenhæng, ikke og også klart, hvor uh, Liverpool er i aktion, West Ham er i aktion og ikke mindst Aston Villa er i aktion. Uff, det bliver en god uge, vi går i møde. Men her på faldrevet, inden vi begynder at skåle og se frem, og alt muligt andet guldbarometer i talende stund. Jonathan, har du lyst til at med? Ja, hvis vi ikke skal ud i sådan noget procentregning, det er klart. Så... Jamen prøv at altså, høre, det, hvad, det, hvem, hvor? Sige, vi, er, vi er jo nok øh, inde i den fase af sæsonen, og med, med, så tæt som det er, det nærmest skifter fra uge til uge. Jamen det er jo klart, at med denne weekend, eller denne uges resultater, så er Arsenal favoritter. De, de kan selv afgøre det nu. Men ja, så min, uh, min angst og OCD, den siger stadigvæk Liverpool. Så, så en, en tredjeplads, hvem har du dem? Okay, ja. City er stadigvæk uh, nummer tre. City nummer tre. Ja. Nummer to? Jamen, så jeg holder fast. Arsenal og så nummer et Liverpool. Ja. Godt. Clark? Jamen jeg, siger, jeg sætter jo procenter på. Ja. Og jeg siger Arsenal 35. Og træder ind i favoritrollen. Og så siger jeg... Liverpool 33 og City 32. Giv det ikke 100. <laughs> <laughs> Tæt på. <laughs> Jesus. <Yeah. laughs> yes. Godt. Jamen, øh, hvis der var nogen, der forstod noget af det her, så er det i hvert fald rigtig, rigtig tæt, og vi glæder os til at følge gulddysten. I næste uge lover jeg at sætte decimaler på. <laughs> ja, det bliver godt, ja. Så skal vi også ud ja, noget I næste pi uge, om. der er ja, præcis, der er en lært pi. <laughs> Nå, lad os komme videre. Det er blevet tid til at skåle med denne uges tirs. Cheers. Cheers. Præsenteres af The Old Irish Pop. Old Irish Pop er med ombord i ps og det er det jo selvfølgelig, fordi de gerne vil fortælle dig, at uanset om det er hverdag eller weekend eller fest, så er det altså Old Irish Pop, der er godt at være. Fordi på Old Irish Pop, der kan du se rigtig meget god fodbold, og det kan du altså blandt andet med de her Champions league brav Kom endelig afsted, der er pops i hele landet, så det er bare med at komme sted. Aalborg, Aarhus, Odense, Roskilde eller en af de to i København, henholdsvis Frederiksberg, hvis man da må kalde det. København, Vatikanstaten i København, Frederiksberg, og sidst men ikke mindst, Old Ice Pop, Vesterbrogade, lige over for Tivoli. Og det er altså også der, vi lægger vejen forbi den 27. april. Lørdag den 27. april, der har vi et hele dags arrangement med masser af Premier League-fodbold. Find din skønneste trøje frem, hvis du ikke har en, gå ind og køb en. Men kom afsted til en dejlig dag på poppen, hvor vi altså skal nørde Premier League og sidde og hygge os rigtig, rigtig godt sammen. Og Old Lives Pop er jo også lige værd at sige, at de har sådan nogle rimelig skarpe rabatter på øh, kold fad, men også hvis du tænker, det bliver sgu en hverdagsaften, så øh, sodavand til mig, skarpe priser i barn, bare kom afsted med dig. Old Lives Pop er stedet, og du kan finde hele oversigten inde på deres hjemmeside. Gæt <gæld>, hvad det er. Old ganske rigtigt. Nå, vi skal have nogle tirs nomineringer og Clark, jeg kunne godt tænke mig at starte med dig i her uge. Hvad vil du gerne skåle for i denne uge? Jeg synes, jeg er nødt til at skåle for, for den her guldkamp, som vi bliver ved at dykke ned i uge efter uge. Og, og i den her uge, der er det Arsenal, der løber med, med stafetten. Jeg fik at vide af en eller anden af vores lyttere, der stoppede mig og sagde, du vælger fandme Arsenal hver uge. Jamen, det er der sgu også en grund til her i 2024. De hedder med, med imponerende. Statistikkerne er blevet fremhævet, det at de ikke har været bagud over overhovedet i det eneste minut i det her kalenderår, det er jo fuldstændig vanvittigt over de sidste 11 kampe, synes jeg bare, at de har rykket den op i den klasse, som vi forbinder med øh, de absolute tophold over de seneste mange sæsoner i Premier League, nemlig Manchester City i særdeleshed, men også øh, Liverpool. Så at træde op i den kategori er, er, er virkelig, virkelig imponerende, og det skal der selvfølgelig skåles for. Mm. Jeppe, son of Knud, han siger, Arsenal's jerntæppe er et forsvar. Hvis vi vinder mesterskabet, jeg tror, når holder Arsenal, så må Gabriel og Saliba være nailed on på sæsonens hold. Det skal vi jo glæde os til lidt senere på sæsonen og få sat sådan lidt. Nå, i hvert fald, så skal vi til Christian Rosenberg, der har haft en dejlig uge med West Ham. Han skriver, James Ward-Prowse, Jørnesbaks mål, den sejler ind uden berøring. Fantastisk detalje. Come on, your irons. Så er det Jesper, og han hader at sige det. Jeg hader at sige det, og det er som at stikke en kniv direkte i hjertet på mig. Men den måde, Bruno Fernandes scorer det mål, er så teknisk svært, at jeg desværre kun kan tage hatten af for det. Jesper holder ikke med Manchester United. Lad det være ordene i hvert fald på den konto. Så skal vi også forbi, at Daniel, han skriver, jeg er så træt og husker, at blive bliver fuld lige nu. Nå, okay. Men det bliver Paul mig, og fortæller, at han åbenbart han har været i loungen på Anfield. Han har åbenbart set Liverpool i midtugen. Og han siger, at øh, de jo blevet nærmest lige så meget, som da McAllister sjaskede den op i krogen i opgøret mod Sheffield United. Og vi slutter med Campstar over på X, inden jeg finder Instagram frem. Han skriver, at den må gå til Cole Palmer, som viser sig øh, at være en kæmpe chef. Det tror jeg ikke, mange har set komme over signing uden tvivl. I bør laves, lave jeres egen top 3 signings of the season efter hver transfervindue, og så kan status ved sæsonafslutning. Den er noteret God til redaktionsmåde. Tak for den. Og så vender jeg snuden over mod Instagram. Og i mellemtiden, så har jeg en skøn flyttemand i form af Jonathan Ruding Larsen til at give mig sin uges tirs nominering. Take it away. Og, det er jo super irriterende, fordi jeg vil også give den til Kåre Pommer, men lad mig give den til den anden knægt fra Man Citys talentakademi Phil Foden der virkelig bare cementerer sin uh, status som en af Citys uh, allerstørste stjerner her i midtugen mod Aston Villa med et formidabelt hat hattrick. Og der findes uh, åbenbart gode hattrick og dårlige hattrick. Det her det var et af de i særdeleshed verdensklasse af slagtelse. Slagsøn. Slags. Så uh, stor skål til ham. Hold da op. Der har er, der, er ja, der var, var til i går også lige at slå i bord. Interessant ud. <laughs> Hvad min drik? Nej. Okay. Vi skal lige have en... Øh, jeg ved ikke, om. det Nå, det er også lige meget. Vi skal lige have en, en husvand, fordi han har simpelthen øh, lånt os øh, altså den her øh, virkelig virke, flotte Chelsea-trøje med Gary Kale om bagpå. Magnus. Mm. torres. Cole Palmer og resten af Charity FC. Det synes jeg er... Øh, det er en fed betegnelse. Den er meget sjov. Med, med Selyoni og alt muligt andet. Nå... Vi skal også forbi uh, Tobias Bæk, der skriver Kopi som bare bliver ved med at imponere på et dårligt præsterende Manchester United-hold. Hov, hov, hov. Hvad fanden snakker du om? <laughs> <laughs> så har vi uh, Nikolaj Lauritsen, der skriver skål for Luton, der endnu en gang henter point Et skønt hold at have med i Premier League. Og så tror jeg, at vi skal en tur forbi Sejrstrup som også taler lidt ind i noget af det, jeg taler om. Har kæft, det er småt, det her. Jeg er virkelig blevet gammel nu. Setupet omkring Arsenal, da man kan se, at gode spillere som Kai har brug for ordentligt setup for at shine, og viser nu, at det ikke var 60 millioner pund ned i toilettet. Og så har vi her, altså, det har virkelig været en, en god uge for Arsenal, men de har også nogle gode nomineringer, synes jeg. Det er fandme god tid, Gunners. Der er måske nogle andre klubfans, der lige kan steppe lidt op her. Arsenals forsvar skriver, du ved, han skriver Arsenals forsvar lige så bundsolid som en Nokia 8210. Uha. Uh Uha. Uh, -huh. uh -huh. If you know, you know. Og så tror jeg, at vi slutter med Magnus Bus, der skriver KDB, ikke første gang, jeg sender det. Kredit skal også gives efter den lange skade. Det her, det var denne uges tirsbragt i samarbejde med Old Irish Pop. Har du endnu ikke fået ryddet kalenderen lørdag den 27. april, så synes vi, du skal gøre det. Vi tager en tur forbi Old Irish Pop på Vesterbrogade, hvor vi altså en hel dag dedikerer vores tid og vores liv til Premier League, som vi jo altid gør det, men i dejligt selskab med jer. Kig endelig forbi. Det er gratis at komme ind. Man skal bare komme afsted, og vi glæder os helt vildt meget. Det er det var tirs sammen med Old Irish Pop. Nu skal vi til noget andet. Vi skal se fremad. Det skal vi altid, men det skal vi i samarbejde med Power. Det bliver tid til Match of the Week. Match of the Week er sponsoreret af Power. Hele Danmarks elektronikgigant. Og som altid, så skal du altså ind på Power.dk for at finde de skarpeste tilbud på alt fra hårde hvidevarer til elektronik. Det er bare med at komme afsted. Ikke mindst fordi, at de virkelig overgår sig selv uge efter uge. Man sidder og tænker, ja okay, det var den tilbudssæson. Nej, så er der bare nogle nye på vej. Power.dk. Ikke mindst fordi, du kan blive en del af MyPower, hvor du altså altid kan spare 2% på dine køb, og så kan du spare op, som du senere kan fratrække den pris du er altså ved at købe noget andet for. Det er skidesmart. Der er nyhedsbrev, du kan tilmelde dig, og så er der selvfølgelig poweravisen, du alt skal altid skal tjekke ud, selvfølgelig, fordi der ligger det hele fuldstændig klar. Du skal ikke sidde og grine på den måde der. Det var en talefejl, og det ja, var ikke ja, nødvendigt. Undskyld, Sebastian. Sorry, det var ikke på den måde. Sorry. Hey. Hey, ordentligt. Vi har Power med tilbage i forhold til præmier til medlemmer af PL-klubben. Det tager vi lige om lidt, men jeg vil bare lige endnu en gang slå slag for, at Power er stedet. Og hvis du sidder og tænker, oh, jeg har sådan brug for at komme ud og opleve noget, Kom på poppen, det er den ene ting. Den anden ting er selvfølgelig, kom ud i et af de mange powervarehus. Det kan være, at du kan blive hjulpet vej. Hvis der er noget, du har været irriteret over en computer, der har været lidt for langsom i et langt stykke tid, eller videre. kom afsted med dig ned til de flinke folk, så kan de kigge lidt på det og tænke, nej, du skal da bytte ned med det her eller noget andet. Power.dk eller Powers Varehuse. Nu skal vi have trukket Jeg det er lidt vigtig ved at sige, om du tager Power først eller OIP først. Det kan være, at man er kommet til at hælde en fad ned i sin bærbare Eller, altså, vi er jo mange, der får penge tilbage i skat ja. på fredag. Så det kan jo være, at man så skal fejre det med en tur på IP og så en tur i Power bagefter. Det kunne da sagtens være. Mm. Snilt. Snilt. Husk, du kan også få dine ting forsikret der, hvis det nu er, at du skal på OEP bagefter, du har været i Power. Det er vigtigt at sige. <laughs> Vi skal have trukket en vinder et gavekort på 200 kroner blandt alle vores medlemmer i PL-klubben. Stort tillykke til Malte Froerled Hansen. Tillykke. Vi Stort, tillykke. Ja. Stort tillykke Jeg var i gang med at trumme, ja. men, uh... Vi trækker noget om Clarkshue <laughs> ja, det, det må I gerne, den lugter Den <laughs> overlevede jo turen til Odense sidst Vi holdt live show Ja, det, det var faktisk helt sindssygt ja. Men uh, lad det være en historie ja, ja. til en anden dag eller aldrig. Eller aldrig Det er aldrig nogen eksempel, en kedelig historie. Ja, ja, vi troede, du... man fløj ud af vinduet, den var bare røget ned bag ryggen på dig. Det er ja, historien. Ja, det er, ja. Præcis. ja. Men det er en sjov historie. Yes. Ja. yes. Jonathan, har du fået opdateret din browser? Ja, det har jeg nu. Ej, hvor godt, og, fordi så skal yes, vi jo selvfølgelig lige have gjort status. Der har været en giga runde i Power Fishes, hvor vi jo altså spiller om super lækre præmier, og jeg har jo selvfølgelig udset mig hovedpræmien, men jeg kan godt mærke, at der er med med tæt konkurrence. Kæft, var folk skarpe. Det, det, det lyder lidt på Daniel, som om man har haft en god runde. Ja. det Ej, nej, høre, nej, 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 med nej, de der er der små? rigtig uh, tæt konkurrence Præcis. for nogen. Hold nogle. nu kæft, jeg ligger 928 i alt. Altså, jeg er først lige trådt ind i top 1000 så, nu. Så blærer han sig igen. Ja, så blærer så. Ja, det er blærer, så. <laughs> <Præcis>. <laughs> uh, Ja, så træt dig, altså. Hold da op. Nå, jeg har var fået det. 44 point. 44 ja. point, og det var altså en dobbeltrunde Ja, Ja, super godt. Jeg har fået 24. Oh, <laughs> hvad? Oh. Det er lidt værre end uh, en Christian Skov, der har vundet runden. Han har fået 91, Men så jeg vil bare lige sætte det i, i Daniel har fået 50 point. Nej, siger hvor, det for, flot. Nej siger, hvor flot. Ja, flot. Tillykke. Ja. Tak. <laughs> det, nu kan jeg Nej, lidt. det er flot. Ja, ja, tak. Det. Hvor mange okay. resultater om du? Uh, jeg ramte uh, Arsenal's 3-0-sejr, og jeg ramte uh, West Ham's udsejr, og det var det. <laughs> jeg ramte Everton Burnley som den eneste spot on. Ja. Jeg ramte ikke nogen. Jeg havde 2-2 to -to i uh, West Ham, uh, eller Wolverhampen-West Ham, så kan I regne ah, ud, fedt. hvorfor jeg er på linje med Gary O'Neill, <laughs> Og jeg sad bare tegnet gå nu til var, mand. Det er jo tydeligt, at han blokerer udsynet. Kom nu lidt, mand. Nå. Klart. Oh. Det er jo det er jo skønt. Hvem, hvem sagde du var uh, rundevinder? Jamen det var uh, Christian Skov, som har 91 point. Virkelig oh, virkelig flot. Han, Godt, uh, han river rundt en, alene. Ja. Det er virkelig virkelig virke flot. Men i toppen der er uh, altså er det samlet. Uh, der er total North London dominans. Okay. Arsenal Spurs uh, fans der, uh, der ligger i top 5. Sebastian. Uh, nu skal de se her. Sebastian Simmer som jeg mener også før det sidste runde fik også 50 point, ligesom dig i denne runde. Ligger nummer 1, 361 point. Thomas, der er Tottenham-fan på anden pladsen, 355. Følges af Nico, 3 point efter, der er Arsenal-fan. Og nede på 4. og 5. pladsen, Theodor og Anders, der er, Tottenham-fan med 347. Så der er kun 14 point, der adskiller top 5. Og man kan altid nå at komme tilbage i fixtures. Ja, okay. og vi fik faktisk en besked i indbakken fra en fyr, der skrev... Øh, cheers til mig den her uge, fordi jeg ligger nummer 6 samlet, hvor jeg ikke engang tjekker navnet efter at have glemt de første tre runder. Hold her, okay, for, så han spiller så, også smart. Ja, ja, ja. du ved ikke, så... Ja. Tillykke. Hvad hedder det? Fixes den spil så kan komme æ, tilbage. Jeg, jeg ved godt, det er lidt akavet. Sorry, lytter og ser. Vi har lige et åbent redaktionsmøde her. Det, det, det bliver lidt akavet, hvis vi sidder passivt og aggressivt, fordi folk er bedre end os i vores eget gættespil, hvor vi uge efter uge siger, kom ind og vær med. Nej, det er aldrig for sent, og så sidder vi bare røvsure på, at folk er bedre. Nej, nej, jeg er ikke sur på, at folk er bedre. Jeg er sur over min egen elendighed. Ja, det er det, ja. Okay, fair nok. Nej, jeg skulle nærmere imponeret, når jeg kigger på nogle af de der poengtallis, folk hiver rundt efter runde. det er absurd. Det er imponerende. Ja, det er fandme godt. Det er fandme godt. Det fandme godt, ja. Det er godt. Vi skal selvfølgelig se frem mod øh, den runde, der kommer, og øh, der har jeg øh, helt ublu valgt at sige, at øh, jeg synes, et øh, godt bud på rundens match of the week i den kommende weekend, det må da være øh, lørdag kl. 17.30, hvor Arsenal tager imod Aston Villa. Er jeg helt væk fra skiven der? Øh, det er søndag. Det er søndag, undskyld. Søndag, wow. øh, den 4. Ja, jeg er enig, men jeg vil gerne smide øh, måske en dobbelt omgang i pullen okay. og sige fint med det sene søndags kick-off, men skal vi ikke også have det tidlige lørdags off som er Newcastle Tottenham? Altså, i forhold til, hvordan Newcastle præsterede ved det seneste tidlige ja, lørdags så lørdags kick-off, så den drikker jeg, jeg gerne med Både på. Både det, men også sidst, de havde besøg af Spurs, hvor de rundbarberede dem mm -hmm. i sidste sæson. Jeg tror, der kommer andre den? på suppen. Den er, blev den ikke 6-1? Det 5-0 efter ingen tid. Jo, det. Lige det, det, lige ja, det. Ja, ja. den husker jeg. Den drikker jeg, jeg gerne med på, Clark. To gange match of the week vi er kærspiloter her i slutningen af sæsonen. Ja, det man, måske mere ja. kamikaze-piloter. Agent of Chaos. Var det ikke ja. det, Joker'en blev kaldt i uh, The Dark Knight? Jo, sikkert. Eller ja, det, at han kaldte det, sig selv. Jo. Det, det, det er meget, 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 muligt. Det, ja. det går er mange mig. ting der. Men to match of the week. Ja, lad os sige det. Okay. Nu, nu, nu smider du bare kærskortet. Du kylder en ja. David Nunez ind i uh, her. Godt. Så uh, det tidlige lørdags kick-off. Newcastle Tottenham, 13.4, 13.30. Søndags kick-off det sene hvor vi altså har Arsenal mod Aston Villa. Det er fandme et par fede kampe. Det ja, er helt vildt. Helt Stor hund igen. Og stort fokus på Arsenal herfra, som har det i hænderne. Ja. Så interessant. Og med europæisk fodbold, der kommer nu også. Ej, vi går altså en fed altså. afslutning med. I uh, League 2, fordi det ved jeg, der er mange, der følger med i, der har Rexham altså spillet sig på en, uh, en anden plads, og har en, uh, en kamp mere end... Milton Keynes Dons, som ligger på en tredje plads, og på en fire plads, der ligger Mansfield, der ligger altså Boxer for at komme op igen. Så der, er, der er altså også spænding, men fire kampe tilbage for Wrexham, der er på vej direkte op til øh, Og i den næstbedste række, der er Leicester altså tilbage på førstepladsen mm. efter nogle kaotiske uger, hvor dem og Leeds og Ipswich, det simpelthen har byttet rundt omkring. Ikke? Der er ingen, der vil op. Fuldstændig. Og Birmingham ligger lige pludselig til nedrykning. Sæt ja. Sindssygt kaotisk sæson, de har været igennem også. Det er, altså, vi bliver ved med at sige det, men, men gør jeg selv lige en tjeneste også at se nogle af de kampe, fordi det er hammer spændende og hammer tæt i den næstbedste række. Ja. Og der er virkelig nogle gode spillere. I Sommerville. nej, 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 nej. Han bliver altså, kæmpe, pff. kæmpe emne for flere Premier League-klubber. Hvis så. lige til ikke rykker op, så han kommer til at spille i Premier League næste sæson. Ja, 100%. Super. Er det en øh, konstatering? Endnu en gang, det tidlige lørdags kickoff og det seneste søndags kickoff, det er vores Magic of the Week. Det vil Lad sige, at sig, der er to, der tæller dobbelt i fixtures. Nu begynder det for alvor at spilles til. Lad os se, om du ikke kan lave en flot revanche i den kommende weekend. Jeg tror på det dig. Det kan jeg ikke. Nå. Jeg skal nok gøre mit bedste. <laughs> <laughs> Håber er det sidste, du dør. Det var hej, ikke i PL-show. Nej. Det er en rigtig, rigtig stor uge, og hvis du ikke har tid til at komme på pop til det hele, så synes vi, at du skulle tage og svinge forbi Power og finde dig en skærm eller to. Der er så meget fodbold, der skal ses. Det er i hvert fald Power.dk eller et af deres Powervarehuse. Husk at få sat dine fixtures. Vi gider ikke sige det hele tiden. Få nu gjort det, og hvis du misser den første kamp og ikke er medlem af PL-klubben, så er du jo bare surt, fordi så har du misset hele runden. Det vil jo være super, super ærgerligt. Men hvis du er medlem af PL-klubben, så gør det ikke så meget, hvis du misser en af fordi så kan du bare sætte den retten af runden. Wink Wink dig nu ind for pokker. Mellem 2500 kroner, så kan du altså øh, sørge for, at deadlines ikke er noget, du behøver at bekymre dig om. Giv mand. Det er det, hvor at du ikke var Match of the Week. samarbejde med Power. Og det var punktum for den her uges Det tror jeg er godt. <laughs> Hold da op. Ja. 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 Det er fandme... At jeg synes, din hund ude på gangen virkelig har, <laughs> har opført sig ordentligt. Vi har ikke hørt meget til den. Nej, King, han står og vurter lidt på udgang imellem, ikke? Men, man går lige hjem og genser den scene, hvor han kommer frem af mørket. Den der rullestol-spacey, det er virkelig creepy. Også her, mange, mange år efter den film, den blev skudt. Puha. Jeg synes mere, at der er lidt sådan... Hvad hedder han? Jesper Christensen i bænken over ja. min karakter ja, Jeg kan sgu ikke mærke min ben. <laughs> Også en god film. <laughs> Skrid med dig, din idiot! <laughs> Kaj for <laughs> Nå. <No. laughs> oh, du er en hund! Åh! Det er en fantastisk <laughs> film. Ja, ja, den er jeg god. Jeg sådan altså. for nylig, ja. og så vil jeg ikke sige mere. Nej, det er en af de vores tids største skuespillere, Jesper Christensen. Ah, ja. det er, ja, han uh, er, han er virkelig fantastisk. Han har store kronos. Spiller altid sådan en usel satan, ikke? Jo, også ja. i i bondfilmene. Og også i Exit. Kæmpe anbefaling. Den du har jeg ikke set. Serier. Nej. Nej. Spiller han eddermame også en legendarisk rolle. Ja, det okay. godt. og, og, og du har ikke set resten af trilogien? Nej, -trilogien? Jeg har ikke. nej. nej jeg du har hverken set øh, øh, Arven eller, nej, jeg har, eller Drabet? Jeg har, jeg har jeg har jeg har kigget på dem. Jeg har lige ja. gang i noget andet, men de er på listen. Jeg ja, er lige gang i noget andet. Okay. Jeg vil faktisk sige, jeg har heller ikke set Arven. Jeg har set Drabet og super deprimerende. Nå. Det er bænken, sådan set også. Nu skal du ikke spoil. For at en han er på listen. Nej, det må men du ikke. Jeg har ikke set den. Jeg har ikke set Arven. Nej, men det drabet ja. er du ikke må Du Skal spoil. ikke ydmyge mig for min egen søn, hvor er det fra. Bænken, kom nu. Ja. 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 Lars Brygman. Jamen, du er også meget... Nå ja, det er der. er kæft ja. Ja. ja, han, han ja. Øh, er Det er ikke lakur. Ja, det, det, <laughs> det, det er ærlighed. Ja, det er retfærdighed. Åh, oh, ja, hold da kæft, mand. Albinus, der bare går amok. Ja. mokker. film. Præcis. <laughs> fantastisk, fantastisk karakter også. Ja, det, er, det er godt. <laughs> det er Danmark findes også. Det gør det, og det gjorde det også dengang, hvor filmen er fra. Her i PHO, der er vi så glade for, at uh, vi er uh, først og fremmest imponeret, at du stadig hænger med og kan høre det her. Det er well done. Der er en, uh, der, er, der er en gratis fad for os til dig, hvis du kommer den, uh, den 27. april, hvis du hører det helt færdigt. Det lover vi. Så må man godt lige komme op og sige, at jeg har hørt uh, hele filmsnakken i bunden. Af. Du, hvis du nævner det med der bænken der, der. Ja. Hvad? Jeg skulle lige til at sige, at du sidder der og pynter på noget, jeg kan se det på dig. Hvis de kommer og siger, at ja, den der bænken-reference, hvis du kommer med et bænken-citat, så giver vi en fad den 27. Nej, det gør du. Vi. Vi har fælles konto. <laughs> det er faktisk fælles økonomi. Det er noget rigtig skidt pl vi er heldigvis bragt i samarbejde med gode og kloge mennesker som Power og The Old Irish Pop, og i den her uge altså også Hello Fresh. Husk at tage på poppen med Old Irish Pop, hvis du har lyst til at se noget fodbold sammen, med andre. Er du meget, meget antisocial og siger, at det er ikke for mig, så kan du bare blive derhjemme med en skærm fra Power, eller tjekke ud på power.dk. Og sidst, men ikke mindst, Hello Fresh, der kan du altså få leveret maden direkte til døren, så er det bare med at hoppe ombord. Du vælger helt selv de retter, du skal tilberede. Hello Fresh.dk. Brug koden HFPL og hjælp os yderligere på vej. Og sidst, men ikke mindst, giv lidt, mand. PL-klubben, det kan du også melde dig ind i på psj.dk for mellem 25 og 100 kroner om måneden. Det bestemmer du helt selv. Udover at ja. uh, du selvfølgelig får alt... <laughs> <Nej>. <laughs> det, lige det gør, til, det gør fra, du kan. ikke rigtigt, vel? <laughs> <laughs> det kan du kommer lige så lige om lidt. Jeg bliver lavet overhovedet, det her. Men udover det, at du selvfølgelig får adgang til alle features i Fixtures, så er der altså også mulighed for at vinde præmier fra Fit, CBH og Power hver evig eneste uge. Og så har vi altså en månedlig lodtrækning med Travel Sense, hvor du kan vinde en fodboldrejse. Uf. Og dermed kan du jo med et medlemskab give dig selv en kostlig der var den. <laughs> Sådan. Rundt om bordet, der havde vi Jonas Jørgen Larsen og Clark James. Jeg hedder Daniel Siglaug. Husk at smide en masse stjerner og alt muligt andet afsted efter os, og så lover vi, at vi er tilbage i næste uge. Det, det var p Tusind tak, fordi du lyttede eller så med pl er produceret af Kvartrup Media, der også producerer NFL-showet, Golfshowet og Born Unplugged. Podcast, du skal abonnere på, ud over pl -showet. nfl -showet giver dig alt om den amerikanske fodbold. Golfshowet er for dig, der elsker profgolf. Og Born Unplugged er den politiske ugerevy, du ikke må undvære. Find de mange podcasts, der hvor du lytter til pl -showet. Vi er tilbage på mandag. Tak fordi du lyttede med.